og til vanvittig verdenshistorie. Din yndlingspodcast, hvis du vil have tegneserieversionen af alt det, der engang er sket, men som vi har glemt alt om. Præcis. Jeg hedder som altid Peter Løde. Og jeg hedder Alexander aka Fitch Eds Binder. Og okay, podcasten ja. er den her gang bragt til dig for sidste gang i samarbejde med den her irriterende lyd. Det er i samarbejde med Remington. Yes. Og helt specifikt i den her omgang, deres barbørmaskine med det perfekte navn XR 1770. Jeg elsker, alle deres, øh, deres maskiner lyder, som om det er et fucking lys, hvad det er sådan noget XR 72. Det lyder som øh, udgaver ja. af, hvad hedder det, enten af r d eller af Iron Man suits. Ja. ja. Det kan jeg nogen godt lide. Men øh, det er simpelthen den her barbørmaskine, som ligesom, barbørmaskine, undskyld, ja. som, øh, som ligesom er at den vi skal tale om i dag, fordi det er, jo, det er jo det Remington de gør sig i. De gør sig i barbergrej blandt andet. Mm. Æ, igen, og jeg ved godt det er noget sexist noget, men, men primært til mænd, men igen, hvis du er dame, kan du også sagtens bruge den. Yeah. Så øh, der er ingen skam i det. Det er hvis helt perfekt. Jeg du, du har en hund. Måske. Mås, måske. <laughs> det, det er måske lige rigeligt. Jeg vil sige, den er dog absurd skarp. Og siden sidste gang har jeg brugt den, men ikke hvad kan man sige, det klassiske tredelede hoved, som er den, nej. der sidder på lige nu. Ja. Æ, jeg har nemlig brugt den her øh, detalje, øh, klipper, som simpelthen er sådan en lille. Ja. Razor-sharp øh, kan som simpelthen gør, at man øh, bliver i stand til. Den skal man bare sætte på sådan der. Og så burde du kunne... Øh, den, skal bie, den skal bare trykkes på. skal bare trykkes på. Sådan der. Den. Og så kan du simpelthen lave kanter. Nå, man, ikke øjebrynende. Sådan der. Så, ja, er. så er der igen duobryn, ja, og ikke kan. kun monobryn. Jeg tror, der er ret mange af vores lytter, der begynder at være i tvivl om, hvorfor du rent faktisk har en monobryn. Men ikke desto mindre, <laughs> så øh, det er det altså sindssygt effektivt. Så hvis du står og mangler en øh, barbermaskine, så vil jeg sige... Altså give det her et skud, det er fantastisk. Simpelthen fordi uh, dels at den er virkelig skarp, du kan altså den kan fjerne hår. Ja, igen Again. er du chokeret over at den kan fjerne For, hår på armen. Ja. Præcis. Og så har den altså den her flexibold på bagsiden, som simpelthen gør at uh, du kan simpelthen uh, den følger konturen af ansigtet, hvilket ja. er super nice. Den er lige nu og fat i inde hos uh, Elgiganten, mm -hmm. så det er simpelthen uh, det er der du skal gå til, hvis du gerne vil have den. Og øh, den har simpelthen også en funktion, det der med at den kan gå tæt på, på ansigtet, gør simpelthen, at du ikke får ondt i ansigtet, hvis du øh, hvis du bruger den. Nej, det, <laughs> det er fordi en fordel. Den, den, den ja. kan nemlig godt komme til at kræse en lille smule, hvis man øh, ved, det har jeg i hvert fald oplevet med andre maskiner, men det har jeg altså ikke oplevet med den her. Så det er altså fantastisk. Som sagt, elgen skarp pris, benyt jer af det hvis øh, hvis i står og mangler enten noget til at øh, ja, fjerne hår fra ansigtet eller måske kender nogen mm. der virkelig har behov for det og i tænker og det er så subtle gift. Du står og mangler du Præcis for lige det delt op. Ja, præcis. For Jeg har den her. Det er en form for mosespejne for barbørmaskiner. Der skal den være deler en brynene. Bryne. Polens tyk grænse mellem de øjenbryn. <laughs> hold hold op, så bare ingen bryn <laughs> overhovedet. Men det er jo også grund til, at Remington er på, og det er jo også grund til, at vi er så glade for det, det er jo, at det har givet os anledning til at, at få kåret. Ja, til at rent faktisk at prøve at lege med et, et indslag præcis. I, I, indslaget. Hvis man og nu er vi bryne. jo nået til det. Den, altså den store reveal, det store øh, Barbør, bedste skæg, show off Woo! Præcis. Eller hvad man gør det ikke nogensinde. <laughs> Nej, det er fint. Nej, fordi vi har jo simpelthen fået igennem de seneste par uger, har vi jo hver pitchet en ugenlig kandidat til, hvem vi synes er et bud på historiens bedste skæg. Ja. Og nu sidder vi med tre finalister tilbage. Vi har Provo, kunstneren Salvador Dali og ja. hans. Øh, hans uh, vilde, uh, hans uh, spidse, spidse horn. Ja. Hornskægget. Så har vi uh, Kajs Wilhelm med, med uh, jetskægget. Yeah. <laughs> med spidser bagud. Yes. Og så har vi simpelthen yeah. steininger. Øh, borgmester Steininger. Borgmester Steininger. østriske der, der døde ved at skvære Og Jokic, skæg. skæg. Øh... Halvanden meter skæg, om jeg må bede. Jeg vil så sige, de, de to andre skæg er meget sådan stilet, hvor hans, det var bare... Det var rent og skær vilje. Altså det vilje stykke <laughs> <af> skægget, ikke? <laughs> det, var, det, var, mere et, et tæppe, Ja, præcis. End det var noget andet. Og men, altså, jeg kender jo for eksempel det der med, at øh, jeg, har jo, øh, jeg har jo sådan en mantra med, at jeg barberer mit hår af, hver gang jeg får børn. Mm. Øh, så jeg har været, jeg har altid, nærmest altid i hele mit voksenliv ja. været langåret. Og der kan man jo så se, at du skal snart have nogle børn igen, fordi du trænger til. Ja, men jeg trænger også til en studsning, det er rigtigt. Men der, der er nemlig en periode, og det, nogen vil påstå at den periode, jeg er i lige nu, hvor det er bare grimt, fordi det er langt. Men der er sådan en periode mellem det er kort og det er langt, hvor mm. det er sindssygt irriterende, også hvor det krasser en smule. Uh, det er i hvert fald det, jeg oplever, fordi det er sådan noget med, at mængden af, hvor vådt det bliver. det ting. kan løses, man uh, kan shampoo. Det kan vi jo, ja. <laughs> men, men det der med, at, at altså Steiniger, han holdt jo fast, selvom det var travlt. Ja. Og der har sikkert været perioder, måske den 30-40 cm Jeg har også skæg. prøvet at gro langt skæg på et tidspunkt, og der er den der periode, hvor det er sådan det der... Du, du, du ligner bare lidt en, der, der du, sidder der har inden, du, været, har du været med i Robinson og vil ikke sige noget? Eller hvad er det, der foregår? Du ligner en, der spiller World of Warcraft hele dagen. Og det er ikke løgn. Men, men, det er, jeg er stadig ikke særlig pænt at, at sige. Jeg behøver ikke gå og reklamere med det. Nej, præcis. Men, øh, så, så, det er ligesom de tre contenders, valget står imellem. Ja. Og vi bliver jo nødt til at blive enige. Altså, det er jo konsensusdemokrati, mm -hmm. det her. Så hvor står du? Jeg synes jo. Altså, du skal vælge mellem en darlings, fordi du har jo to med i det Jeg her. har, det er jo mig, der har kommet med både stejninger og... Øh, og der lige, og der lige, var vi egentlig relativt enige om begge to. Det er rigtigt. Øh, jeg var faktisk, ja, det glemte jeg at sige sidste episode. Hvis ikke det skulle have været Ambrose øh, øh, Burnside, så var det der lige, jeg havde kigget på. Mm. Så det var en af de to. Ja. Jeg vil sige, øhm, jeg synes der lige er, øh, jeg synes, han er en god contender. Øhm, det er de jo altid. Det, det, er ikke, det er ikke verdens længste skæg. Nej. Øhm, til gengæld, så er det et skæg, der er så, altså måske næste efter, det, der sidder i hovedet på, på en tysker i midten af 40'erne, så er det måske sådan et af de skæg, hvor man tænker, okay, det der, det kan jeg genkende på, på lang afstand. Det er også fordi, det er meget lange spidser. Ja. Du kan se ham komme. Jamen, det er det. Ja. Jeg er øh, sikker på, at der er folk, der er blevet spidet ihjel, fordi han lige har... Jamen, det kan være, at det, har, det, har det noget, er hadinolstrikket igen. Det, han ja, minder ja. sig lige hurtigt i en bus, og bam, så er der en, der får taget grænspulveren. Ja, det er det. Ja. Øh, åh, jeg, skal, jeg kan mærke, at jeg skal give mig meget, fordi jeg er egentlig... Det er ikke, fordi jeg har uh, smidt vilhelm under bussen, fordi jeg kan enormt godt lide, at han bare var the fashion man of choice dengang og at han har taget, altså, mm. det, altså det, han, gik jo simpelthen til tiktok barbøren over Han var, også time, han var også Og, fik, og fik sig et, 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 et solidt stage, altså et tiktok stage. Men jeg, jeg synes, det står mellem stænger og, og, der Dali. Mm. For, simpelthen fordi, og Det, fordi, det, er, simpelthen fordi viljestyrken i at gro halvanden meter skæg, og så, at det så bliver ens død. Det synes jeg er, det er så grundlæggende ironisk. Og jeg, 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 jeg har, har jeg har lidt det idé om, at han, he wouldn't have it any other way. Altså hvis han skulle gå ud, så skulle han gå ud med skæg. Med, I skæg. Ja. In a, in a beard of glory. Ja, det er det. Som man siger. Kan vi blive enige? Eller holder du så hårdt på dig lige, at jeg skal, at jeg skal hoppe over? Altså, er der lige virkelig det bedste skæg i historien, eller er det en tysker i 1500-tallet, der, der gror halvanden meter skæg, og så skvatter i det i en brand og dør? Altså, det er jo, det, er jo, det er jo, jeg er ked af at mm. sige det, men det vil være det mest vanvittige verdenshistorieagtige af de to valg. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Og så øhm. kan du jo så altså, gøre det op til dig selv. Og, og, Jamen, jeg kan jo i princippet være ligeglad, fordi det er begge to nogen, jeg har kommet med. Nej, det, øhm. det betyder ikke noget for mig. <laughs> ja, det gør alt, det Det gør det faktisk betyder men, men, alt, Det betyder alt for mig Ja det ved jeg godt øhm. Ej så jeg synes jeg Kan jeg godt øh, bøje mig Og så give det til, til Steininger Det bliver Steininger Der simpelthen tager øh, Konkurrencen her Bliver kåret som historiens Bedste skæg Ja yeah. Borgmester Steininger Gror halvanden meter skæg Skvatter i det I dør. en brand Og dør På grund af sit skæg Og sine klumpshøde fødder Det er hårdt men det er, det det er historisk, men, men det er hårdt. Men det historiske, det er den barske virkelighed i historien. Ja. Og det er selvfølgelig den der skulle vinde. Hvis han dog bare havde haft det fra Remington, så havde den æder med siddet, så han kunne tage den op af en, lommen en, og en så, god, så bare lige, en, en en lige god, det skarpeste cut. Ja, præcis. Og så kunne han have løbet ud i sikkerhed. Ja. Men uh, det blev det altså ikke til. Til gengæld så uh, vil jeg gerne sige tusind tak til Remington for ja. simpelthen at have uh, hjulpet med at sponsorere de her episoder, og givet os anledning til at snakke om historiske skæg, ud over i en mm. hel episode, som jeg synes ville blive lidt for kompakt og lidt for mærkeligt. Så det her, det synes jeg var en sjov anledning ja. til at prøve noget andet. Og øh, vi, øh, vi vil gerne lave flere af den slags samarbejder, hvor at vi øh, måske tematiserer det en lille smule, prøver at lave nogle indslag i, øh, og nogle indspark, til små konkurrencer, ting at sige, nogle lege i, øh, i selve podcasten. Så øh, hvis I synes, det var fedt, og I synes, det... Øh, det var en, en fed måde at, at, at prøve at bruge nogle af de her sponsorater, som engang imellem godt kan være lidt irriterende som lytter, og prøve at bruge dem til noget mere aktivt. Så, øhm, så, så, smid så sig, den, sig det endelig, fordi så vil vi gerne prøve at forfølge det. Nogle flere af, af, af den slags. 100%. Så tak til Remington. Hvis I mangler barbærmaskine, gå ud og tjek dem ud. I yes. kan finde dem ind på eleganten.dk eller i deres butikker. Så tusind tak. Ja. Det var alt for i dag. Det Morgen. var alt for i dag. Hej. Nej, stop, stop, stop. Nu skal vi faktisk til det, det sjove, fordi ved du hvad, vi skal lige have noget øl Jeg tænker, at vi skal springe direkte videre. Mm. Uh, hurtigt introducere ølen. Siden uh, vi optog sidst, der har jeg jo været i Belgien. Ja, yeah. og det synes jeg også, du skulle uh, drage fordel af, så jeg har været nede i Bosen og købe en øl. <tryk> uh, <tryk> som er uh, amerikanernes bud på en belgisk øl. Det her det er simpelthen den amerikanske bryggeri. Det er kraftet med typisk de fucking amerikanere. Ja, de præcis. Skal, de, de skal de, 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 <tryk> så, så er det sådan noget, oh Taco Bell, og så med, så tror alle Tex-Mex nu, det er meksikansk. Præcis. Øh, altså. Ej, det her det er, det er en, øh, en klassiker fra amerikanske Blue Moon. Den hedder simpelthen bare Belgian White og okay. er øh, øh, amerikanerne tager på Belgien, hvilket er øh, forkert, men lækkert. Mm. Og der dufter, altså spredt sådan duft af, især synes jeg, fersken i rummet. meget Belgisk, yeah. men meget ferskenagtige, søde og blomstrede noter. Og så har vi altså det her sådan øh, lidt gullige tenderende til orange øl med en, øh, et, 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 det man kalder et frothy head, som øh, Ja, det kan jeg selv tænke på, hvordan det ser ud. <laughs> og øh, det, er, det, det skulle altså være, og jeg har smagt den ikke engang for mange år siden, men det kan være, at, at det har ændret sig fuldstændig. Men øh, skål. Skål. Ja, det slår ikke nogen ihjel. Det er vand. Altså på den yeah. gode måde. altså det smager lidt af te. Tynt, ja, det er, tynt, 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 tynt. De har sådan lidt en øh, jasmin-te-agtig øh, ja. ting over sig. Ja. Men, men så man ja, lige ja, lidt bitter ja, nogen. Ja, jeg er ikke synderlig, altså den er, den er god nok, det er ikke det. Men det sådan, jeg er ikke sådan, jeg, er, jeg er måske forventet den smagte. Jeg tror også, det er det der belgisk. Jeg tror, ja, det, du, du tænker, det, det er kvalitet. Gang, er, hver gang vi har smagt noget belgisk, så har det altid været sådan noget, hvor der fandme... Der, sådan, Gå på smagen. Ja, du ved, den, den sparkede dig i nødderne, og så lå du lå ned til den der på kinden, ikke? Ja, hvor precis. det er sådan, øh... Her der fik du sparket med en kys. <laughs> ja, eller så var det omvendt, du fik bare en ordentlig krammer, og så gik den i seng, ikke? Ja, det er ikke, jeg, ikke jeg ved det ikke helt. Men, men, øh, men det var ikke det, vi skulle smage i dag. Vi skal videre til historien. Ja, Peter, mm. det er jo en, øh, en særlig tid, og det ved jeg godt, det har du nok ikke bemærket, fordi at du ikke har små børn. Men øh, jeg vil sige, altså hele vores hjem er plasteret til i æderkopper øh, og, og spinel og der er også der står græskar i alle, jeg vil sige kropsåbninger, ja. døråbninger. Trods alt, vi har ikke rask i, i kropsåbningerne endnu. Jeg vil, jeg vil jo sige, vi er jo den der... Jeg vil bemærke det, når jeg er nede at handle. Ja. Øh, jeg vil sige, vi er ikke selv pyntet op til Halloween derhjemme. Nej, hvorfor der skulle I er jo ikke 12? Det, øh, mentalt. Vi, ja, du ser jo meget Lego, der er derhjemme. Ja, ja. Øhm, det er jo sådan voksen vokset Lego. Jamen, det er det, det, det jo noget helt andet. Det er jo helt, helt andet. Det er jo de små klodser, ikke? <laughs> det, øhm, man ikke, kan, det dem, er ikke kan dø, jeg sluger. Det er jo ikke dublo. Ja, præcis. Men... Øhm, men, men det, det, jeg synes er sjovt i den her tid lige nu, det er det der med, at du kan gå ned i en butik, og så i den ene afdeling, så har de det her Halloween-pynt. Og i den anden afdeling, så har de, så de begynder at sælge fucking julepynt. Så ja. når du står midt i, så er der det der mærkelige miskmask, hvor det bare er Nightmare Before Christmas. Græs kommer det suge på. Altså, hvad, hvad sker der? Hvad fanden er det her? Ja. ja Stop med det. Nej, men, og grunden til, at jeg synes, det jeg lige vil nævne det, fordi det er mm. jo en hyggelig tid, og det, det giver mig egentlig en anledning til at fortælle den her historie. Ja. Fordi, jeg plejer jo lidt at sige, at, at, det her med mor og vold og sådan noget, det er egentlig ikke noget, vi umiddelbart sådan rører så pokkes meget ved. Og det så har det noget at gøre med, at der er en del andre, der sådan excellerer meget mere i at fortælle mm. den type historier i forhold til os. Uh, men også fordi, jeg egentlig ikke synes, det, det mig det er ikke sådan en særlig fed ting at snakke om, synes Nej. jeg. Men en gang imellem, så er der historier, som er så hårrejsende, uhyggelige, vanvittige og outright bizarre, at de ligesom er nødt til at få en plads i vores, i vores lille univers. Ja. Især hvis de også lige har et lille twist hist og her. Okay, ja. Yeah. Og det er i dag sådan en historie, som vi skal have fat i. For det er, det er historien om en af verdenshistoriens angiveligt største seriemordere, som op igennem 15- og 1600-tallet okay. tog virkelig, virkelig mange mennesker af dage. Okay, ja. Yeah. E meget, e Eller gjorde hun. Uh, nu er det spændende, ikke? Okay, ja. Dagens ja, ja. historie er nemlig helt vildt interessant. Så kører vi. Ja, ja så, kører, vi. Så, kører, så kører Så er det podcast, yeah. Præcis. <laughs> så er bolden på banen. Ja, det præcis, så er denne rundt, så vi ved aldrig, hvad der sker. Præcis. Nej, men dagens historie, synes jeg, er vildt interessant, fordi den egentlig indkapsler essensen af den her podcast. Mm. Fordi det er, det er stort set del historisk fakta, og så kæmpe røvere. Ja, måske. Øh, for den her persons livshistorie er blevet formidlet over så mange generationer, at det er blevet svært at kende forskel på virkelighed og fiktion. Mm men jeg tænker, at det vi gør, det er, at jeg tager den fuldstændig fra toppen, og så snakker vi om de udfordringer, der er i forhold til til sidst. Okay. Så nu får du øh, hele historien med potentielle røvere, og så tager vi ligesom, okay. og de bunker så vi, bagefter. Så, så vi tager Hollywood-versionen? Det og, må man ja. sige. Øh, ja, og, jamen, og ja, ja. Okay. Men jeg har faktisk med lige undlade nogle af de mest absurde ting, fordi det er simpelthen er outright mærkeligt. Okay. Så der, hvor hun møder Elon Musk, det er helt øh, det er helt, Det er helt fucked op. up, okay. præcis. Men de har været til fælles, end du tror. Nej, <laughs> okay. det er jo en meget specifik ting. Men det kan Begge to, til. der er gæst i Joe Rogans podcast. Ser <laughs> <laughs> dum ud, når de ryger pot. Ja, sådan en Nej, vores historie, den tager sit udgangspunkt i 1500-tallets Ungarn, som på det her tidspunkt mm. er et mildest tumultarisk sted at bo. Fordi Ungarn er øh, som kongedømme først rigtig en ting, cirka øh, i midten af 1520'erne, og området ja. er ligesom presset af forskellige powerhouses, ja. fra, også fra forskellige sider rundt omkring det her rige. Fordi landet er egentlig mere eller mindre delt i tre på det her tidspunkt. Vi har en del, som er styret af den familie, der hedder Habsburgerne, som mm. er en af Europas absolut største familiedynastier. De råder på det her tidspunkt blandt andet over en del af Tyskland, en del af Polen, en del af Østrig, en del af Tyrkiet, og så også det, der hedder Royal Hungary. Ja. Så er der en del, som er kontrolleret af ottomanerne, som simpelthen er kommet ned sydfra, og som har lavet sådan en form for kile ind igennem landet nedefra. Okay. Øh, og så sidder de altså på en stor del af det centrale og det sydlige Ungarn. Så de er simpelthen gået ind, vi tager lige 90 grader direkte op. Præcis, altså det, skrødder skrødder nogen, det er sådan nogle, der forser at tage et stykke pizza som den første. Sådan der. En ja. trekant til mig, så kan I dele resten. <laughs> Assholes. Præcis. I Præcis. kender alle sammen, og jeg siger det bare, at altså min ven Michael, kæmpe asshole i teenageårene, men ja... Nu, sagde det, Michael, så må du jo droppe det Til sidst så har vi et sådan semi-selvstændigt rige, en stat, Transylvanien, mod Øst, ja. som de kører lidt deres egen ting. Ja. De, altså, de, har lidt gang i deres eget shit. derovre. det er noget med noget. Oh, one Ottoman. Ah, ah, ah. One, two, three countries in Hungary. Det kommer vi også til. Åh oh shit, mand, ja, det kommer vi til som sagt. Det der så er, det er, at, at man kan sige transhumanerne kører lidt deres eget show. De er mm. lidt med i det her uh, ungarn, okay. det er de alligevel ikke rigtigt. Nej, okay. Uh, men så har vi ligesom det her Royal Hungary, som ligesom er sit eget. De kører ligesom lidt deres egen ting, men internt i det, der har vi så uh, en masse områder, som ligesom er et finmasket net af forskellige adelsfolk, altså, du ved, sådan nogle grever baroner, den slags typer, ja. som ligesom ejer og regerer hver deres lille frimærke i det her land. Altså, det er, det er ligesom en, en stor haveforening. Yes. Ja, Bortset bort fra, at, at der er nogen, der her, der, der sådan demonstrativt fælder <laughs> hinandens busker, og sådan lidt, ja, du er så nummer 42B nu, bitches. <laughs> det er æbletræ, mit æbletræ. Læg den en <laughs> noget Hvilket jeg faktisk tror, måske ikke er helt skidt med billedet på nogen haveforeninger. Nej, men er du ved... I, i landet. Jeg tror bare ikke, det er så godt, med, hvis man kombinerer ideen om, øh, om kolonihave-tanken, og så kombinerer med det der spil, hvor du er en orm, der skal spise alle de andre små orme, indtil der er en stor orm tilbage. Det er, det er en dårlig idé. Nej, det er ikke sikkert, det er nogen god idé. Nej, præcis. Og så ved man, der sidder en eller anden, en eller anden Ruslands proxy-player nede i hjørnet, som bare har taget fire år til sig selv, og sat, øh, og sat pigtrådet op. Det, det, det er noget lort. Øh, det her, det er i det hele taget et ret sådan, forvirrende system. Øh, også fordi mm. landet kvæg konstante konflikter, både internt og udefra, hele tiden ændrer sig lidt. Ja, okay. så, så det der med, altså det er en meget levende organisme på en eller anden måde, fordi de der grænser, de flytter sig sådan lidt øh, forvirrende meget faktisk. Okay. Ja. Men det vigtigste for vores historie, det er, at det på det her tidspunkt primært er Habsburgerne og ottomanerne, som ligesom er de centrale magtfaktorer i regionen. Mm. Og at reelt så er Ungarn, det er Ungarn vi skal snakke om, det er reelt set sådan et land, der egentlig er styret af Habsburgerne, men som har deres eget kongedømme, så de ligesom har deres egen lov, har deres egen adel og har deres egen konge. Okay. Og det er så her, i den her goddamn tumult, at Elizabeth Bathory bliver født ja. i august 1560. Ja, som jeg har givet navn til et fedt metalband. Det har hun nemlig. Ja. Hun er datter som af Baron... <laughs> Anthrax. <laughs> ja. Hun er datter af baron Gregory Bathory, som øh, også er ret højt på strå i det her område. Og hendes familie er i det hele taget sådan super rige og rigtig well connected. Både i sige, Royal Hungary, mm. men også rundt omkring i Europa, og især også i Transylvanien, hvor der er noget familie, der der, okay. der kører den derovre. Det kan selvfølgelig mærkes i hendes opvækst, øh, som til dels foregår på et stort slot, der hedder Asset øh, Castle og så ved, at hun egentlig får rigtig meget forærende i livet. Altså, mm -hmm. det er easy time winning i, i hendes liv. Også fordi, man kan sige, at hun lever i en tid, hvor folk vildt dør af lungebetændelse, og ikke har altså mad ja. til at overleve. Og hun har et fucking slot. Hun har et slot. Det her slot er jo også ret specielt, fordi det har sådan en nærmest mytisk status i området, i og med, at det er bygget øh, på sådan en, en ø, midt ude i en mose, sådan Monty Python-style. Okay, what the fuck? Øh, ja, og, og det gør det nærmest uindtageligt også, fordi man skal ligesom... Altså den der vej man skal ud, den kan nogle gange godt blive lidt oversvømmet og så ja. det hele så altså så den den ligger rigtig altså, flot, men er hvor scary har du vil du lige bo? Ja ja, præcis. Ifølge legenden så skulle der faktisk også bo en drage i den her Mose. Mm. Og på et tidspunkt i forhistorisk, ja, ja. Og jamen, ifølge legenden så i forhistorisk tid der har en af Bathory familiens forfædre simpelthen eh øh, altså bitchslapped den her drage og hævet tre af dens tænder ud, hvilket også er det der pryder familiens mm. våbenskjold. Okay. Den dag i dag. Okay, det er meget Så det, er, ikke, så det, det, det kan også bare være det skøre øh, onkel Geo, der har øh, tegnet trekanter på vumskjoldet under en, øh, mm. en byfest. Men, men det er noget federe at sige, jamen, jeg har en tandløs drage i mosen, fordi at min morfar har taget den ja, og taget dens tænder. Ja. og nu skammer den så ligger Nu skammer under den, nu kan, ja, præcis. Nu kan den ligge derude med sin ene tilbageværende tand, og så kan den jo tænke lidt over det. Er det tægt til ikke en søslange, hvis den bor? Den? Jo. jo, men det er det jo blevet. <laughs> Den er vurderet, når jeg er tandløs, så kan de skubbe op her. Det er jo evolutionen, her. der gør det, ikke? <laughs> det, det, er mere for, devolution. Men det er, jo, det er House of the Dragon, det her. Det er, House, ja, det er Targaryens, det er det, det er det. Allerede i en ung alder, der lærer uh, Elisabeth at skrive og læse. Hun lærer latin, tysk og græsk. Mm. Og i det hele taget så kører det pisse Og ja. Yeah. Ja, præcis. Og det kører pisse meget på skinner for hende. Altså, hun er kæmpe, kæmpe vinder i livet, ikke? Mm. Der er bare en lille, lille ting, lille mennesker. Okay. Okay. Nemlig, at den unge Elisabeth lider af det, man dengang kaldte for faldesyge, eller i dag galopperende epilepsi. Okay. Ja. Yeah. Øhm, hun får nogle ret... <laughs> det, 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 altså, dengang der havde man sgu noget med det med, sygdom, med altså, du ved, sygdom, ikke? Ja, ja. Hvor det er sådan, skørbu, det er fordi, du fik skørende i mausen, så faldt dine tænder ud. Du, det er sådan, fik du en skørbu? Det, det er en skørbu. Faldesyge. Du falder jo hele tiden. Ja, præcis. Altså. Ja. I søvn. og i kramper <laughs> og sådan noget. <laughs> ja, øhm, man kunne noget med navn, den. Altså, nu er det, ja, det, det, man, kaldte, man kaldte det, hvad det var. Ja, ja. ja. Hun får nogle ret voldsomme anfald op igennem hendes barndom, og det giver hende dels nogle helbredsmæssige problemer sådan umiddelbart, men det udmunder sig også i at hun har et sådan ret bistert temperament og mm. kan få nogle ret voldsomme humørudsving. Okay. Øhm, de her humørsvingninger er faktisk noget man senere har spekuleret i skyldes at hendes forældres familietræer. Mm. De måske har stået lidt tæt på hinanden i den lund, hvor de har stået. <tryk> En avl, en avl, en avl. Ja. Øh, faktisk er det tæt, at de formentlig har været samme træ. Øh, er der i hvert fald nogen, der spekulerer? Ikke? Yes. Der, der har været æbler og pærer på samme træ. <laughs> Præcis. Det. Og det kan godt være, at man påstår, at man kan gøre forskel på dem, men du kan dyrke dem på samme træ, så hold kæft. Ja. Øh. <laughs> Selv inden for kernehuset, så er det det samme, ikke? <laughs> Præcis. Så, så, så. Øh. Alle kerner er sort i det her. <laughs> der er forskellige teorier i forhold til den her indavl, øh, Og om det er ligesom rent faktisk spiller ind. Blandt andet så er der nogle kilder, der i talesætter, at den her Bathory-familie i sin bedste, nærmest død, død stil, har forsøgt at holde blodlinjen ren, og derfor meget nødigt eh, blandet ah. andre familier ja. ind i deres rod. Skal ikke have noget mod ind i Præcis, det Præcis, og okay. det ved vi jo i dag, at det er den perfekte opskrift på, <laughs> på at køre sit familiedynasti i seng. <laughs> altså, det vidste de jo ikke dengang, og der bliver man jo klogere med tiden. Altså, yeah. medmindre man dør i navl, øh, så bliver man ikke. Man får til gengæld en super fed hage. Yeah. <laughs> Og, en, og en, del, en del psykiske problemer, åbenbart også. Ja. Elisabeth var heller ikke den eneste i den her familie, som udviste tegn på forskellige øh, lidelser. Blandt andet så skulle hendes onkel, Stefan Bathory, der var konge af Polen og prins af Transylvanien, han skulle også have bakset med netop epilepsi. Mm. Og både hans brødre og deres, deres fælles far øh, skulle have haft en del problemer med psyken. Okay. Blandt andet så har, er der en kendt historie om, at faren, som så også hed Stefan, øh, han var meget kendt for at insistere på, at han gerne ville køre slæde om sommeren. <laughs> okay. okay, og han vil også gerne spise kold skål om vinteren. Ja, præcis. Jeg altså, vil skøre like that. Og igen, jeg ved godt, det er formentlig, du ved, det er den klassiske ting, ikke? Det er jo pisse Vi sidder her 600 år efter og bare griner. Er han for at gerne vil køre slæde? Og vi ved altså, han vil bare, han bare, bare køre slæde i bokse på, eller i badshorts Præcis. Prøv det er én gang, man får en fucking fix idé, og så skal man bare hænge på det i et halvt år tusind. Ja. Det, er jo også, det er jo heller ikke fair. Altså, ej, ej. Det, det, det forstår jeg godt. Og Jeg siger jo ikke lige at der er en, det er bare lige for, for inden der er nogen der går helt amok. Jeg siger ikke at der er en decideret sammenhæng mellem epilepsi og indavl. Jeg siger bare at det er der nogen der har spekuleret på mm. i forbindelse med det her. Så hvis der sidder nogen derude der lider af epilepsi, rolig. Ja. Jeg siger ikke noget i forhold til hvem du går og, ja. og boller rundt med. At din mor og far søster, det er en ren tilfældighed. <skræld> ja. Præcis. Ja. <skræld> det kan vi jo ikke gøre ved. Altså. Så må, du, så må, du flytte længere op i landet. Der er faktisk virkelig mange i min familie, der er epilepsi. Det er heldigvis selv sluppet. Men, uh... ja, til gengæld flot hage. Ja, men det er det. Der er det så deep chin ja, der kan man sige, der er nogle gode gener fra min mor og far og min søster. du Hvor mange af dem er samme person? To af dem. ja. ja. Tilbage til Elisabeth og hendes sygdom, som for alvor begynder at manifestere sig omkring hendes 3-4 års alder. Mm. Den epilepsi, som jeg jo i dag mener, i hvert fald, at hun ja. havde, den blev så til gengæld behandlet med datidens state-of-the-art-medicin. Ja. Okay. Du ved, for eksempel noget som blod fra raske mennesker, mm. som hun lige fik lov til at køre hen over læberne. Uh. Mm. Derudover er der også forskellige kilder, der beretter om, at der lige var lidt heksekunst og djævletilbedelse indblandet. Men fordi kilderne heksekunst og troldmandskab, ja okay. præcis. præcis. At, trold, djævel, to sider sammen sagde. Det er bare et spørgsmål, om du får ham lige forfra, eller i profil. Men fordi kilderne er virkelig mangelfulde omkring hendes barndom, lidt ligesom Jesus, mm. øh, så er der rigtig meget kommet rigtig meget spekulation på bagkant. Og ja, det kan ja. man sige, det, det altså, vi kan ikke gøre os til dommere, men øh, så er kigget forbi. <laughs> øhm, grunden til, at der er mange kilder, der interesserer sig for de her sygdomme, og hendes psykiske udvikling, det er, øh, fordi hun senere i livet får sig en, lad os sige, makaber smag for at og få folk til at lide. Okay. Så, så, så det, der sker her, det er simpelthen, at der er nogen, der forsøger ligesom at koble hendes barndom sammen, de her sygdomme, øh, sammen med, hvad det er, hun bliver til. Okay. Ja. Øh, så nogen forsøger at ændre bortforklare, eller og at forstå, hvorfor det sker. Mm. Der er også nogle andre forhold, som man mener spiller ind, nemlig de ting, hun oplever igennem sin, sin barndom og ungdom. Fordi selvom Elisabeth lever et liv i luksus, i en af områdets altså mest magtfyldte familier, så bliver hun også eksponeret for de brutaliteter, der fylder rigtig meget i samfundet. I hvert fald dengang i forhold til i dag. For allerede som barn der er hun øjenvidne til, at flere lokale bønder får kontantafstraffelse for de forsøgelser og forbrydelser, de begår. Mm. Blandt andet skulle der have været en, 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 en sag, hvor hun var til stede, da en, en lokal bonde i 1666 Okay, ja. 1666, bliver henrettet. <laughs> og ifølge nogle af overleveringerne, der bliver det her, den her person altså syet fast på en levende hest som så rammer afsted med vedkommende. Det er en kantaver. Nej, for det er, det er, bu mod bu. Okay. <laughs> jeg ved ikke, om, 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 de kan komme ud sådan. okay, nej, det, det ved jeg heller ikke. <laughs> men jo, du har ret. Altså, hvis, jeg synes, hvis jeg lader givet om en kentaur død, så, så, jo, så er det. Men, men nej, det, det lader til bare på okay. under, underside mod underside. Øh, og igen, vi er ude i spekulation. Ja, okay. I noget, ja. Hest eller ej, så ser hun altså et menneske blive taget af dage på et tidspunkt, mm. hvor hun er omkring 6 år. Okay. Og det fortsætter også op igennem hendes barndom, hvor hun ser sin familie behandle den lokale befolkning virkelig, virkelig hårdt, og dermed også med til at dehumanisere mm. de her undersåtter, som familien jo råder over. Ja, det er deres status, er ja. øhm, og for de fleste, der vil det her formentlig give en form for trauma. <laughs> ja. Men det virker mere som om, at hun er sådan en, der tager noter. Mere sådan. Prøv lige at gøre det igen. Langsom. Man. kan jeg få den i langsom gengivelse? Mand plus hest, lige med kantauer. Spørgsmålstegn. Det lyder som, øh, er det ikke? jeg tror det er en Pelle Lundberg joke, jeg tror det står i hans på. Er det Jonsens bang der er det, har I? skat? Hvad er det, og har vi en bedre løsning? Spørgsmål, eller sådan noget. ja. ja. Om det der med ja. Kansavren, ja. tror jeg nok, men ikke, ikke desto mindre, uh, det er bare credit where credit due. Men øh, hun, hun ender simpelthen med at, at overvære en del, hvor man sådan tænker, at hun det virker som om, hun tager det til sig. Blandt andet, da hendes onkel i et rasserianfald kommer lige til at forlange, at øh, der er en flok lokale bønder, som, som han mener har plottet imod ham. <laughs> ja. Der er en sådan lidt. Vi tager lige deres ører og næser. Okay. Okay. Så de skal have hugget ører og næser af. Og der er hun jo sådan lidt. Du ved. Okay, hun okay. skriver lidt, at hun er spændende. Vi kommer tættere på Voldemort, okay, det er rigtigt. Sindssygt er, at jeg kan, jeg kan også se ingen næse, ja. Spændende. Og man kan sige, at hun er jo også i aktiv oplæring som kommende tyran, så hun er også nødt til at spille rollen på ja, en eller ja, anden det måde. Ja, det er klart. Og jeg kan godt lige sådan, jeg kommer til at spekulere på, jeg synes det var lidt, ja, det er kan men det også lidt sjovt. Det der med, at hun sådan, første gang hun skal dømme nogen til sådan en piskeslag eller eller andet, mm. andet sindssygt, så hun sådan lidt læner sig lige ind over os og offrer lige sådan lidt, jeg oh, det er okay, altså, det, er min første gang. Jeg føler mig lidt nervøs. Altså, virker nervøs? Mm. Jeg, ved, jeg ved ikke, altså, og så efter at ligesom, har fået dine tæv, så sådan, altså, var, det, var, det, var det okay, eller? Mm. Var, det, var det lige så godt for, for dig? Altså, det var vildt ja, godt for mig. Jeg tænkte lige, om vi skulle efterevaluere lidt ja, øhm, på, hvordan din oplevelse har været af det hele. Præcis. Ja, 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 kunne, du, kunne du måske sådan, åh sådan, oh, nej, oh, ikke mm. mere. Det virker som om, der kan de mente det efter slag 50. Jeg kan bare høre, har du lidt sådan, feedback til mig? Jeg, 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 øhm. altså, så på en måde, jeg kan være en dårligere leder. Yeah. Yeah. <laughs> det er sådan det er en omvendt mus med, jeg synes, det var alt for hård en straf. Ej, vi kører den der lavkage-model, hvor man skal sige noget sødt først, og så må man komme med kritikken. Og så men inden vi går videre, til det så er lige 10 piskeslag mere til bunden! Ja. Er ja, god! <laughs> Hvad siger onkel? Hej fives. Nice. Ja. Ej, det er, sygt. det er sygt og forkert. Vi må ikke grine sådan noget der. Øh, det må vi godt. Men øh, inden det her det skal lyde som en rene, brutale elendighed, så sker der faktisk også fede ting i hans liv. Altså, okay. det her det lyder som om det er fedt for hende, det er bare ufedt for alle andre. Ja. Yeah. Men der sker også nogle sådan almindelige, for almindelige mennesker gode ting. Okay. Fordi allerede før hun rammer teenageårene, der er der sgu Amorina i luften, du. Oh. Og der er vi altså virkelig ude i twist her. Uh, ikke for den tid, uh, de lever i, men for Bathory-familien. For de finder sig sgu en bejler uden for deres egen kreds. Det mener du ikke? Nej, men jeg ved det godt. Skal vi se blandt blod med nogle... Nogle andre beskidte svin. <laughs> ja, præcis. Som no. ikke er mine fætter. <laughs> præcis. <laughs> og det handler simpelthen om, at Elisabeths forældre de forsøger selvfølgelig konstant at forøge deres indflydelse og udvide deres territorie i regionen. Mm, det er klart. Og i 1569, altså da hun er ni år gammel, der får de simpelthen en fed aftale op at stå med en af regionens andre magtfulde familier. Uh, the Nadastis. Okay. Øhm, og der bliver Elisabeth, hun bliver simpelthen, øh, hun, altså hun, bliver smedet. De laver en forhåndsaftale, en øh, op i helvede, eller en, en, ægteskabskontrakt. Ja, ja, det er klart. Ja. Om at øh, Elisabeth skal gifte sig med Nardasti øh, Nadasti, familiens søn, Ferenc. Okay. Og det skal sige, det, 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 kan være, at jeg kommer til at sige hans navn forkert, men det er fordi, at han staves ikke, øh, det staves F-E-R-E-N-C. Okay. Det, skal, det skal siges, som det står, men jeg får lyst til at sige Ferenc. Men han hedder altså Ferenc. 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 Du spiller <laughs> mig penge, Ferenc. Du fucker med mig, Franke! Ja. Nå, men Frans, han er, øh, han er en, en sød gut. Okay. Æm, han er fem år ældre, som sagt. Æm, og han har oh, også lidt en ja, ja. modsætning i forhold til Elisabeth, i den forstand, at han på ingen måde er boliguddannet. Altså, ja. han kan ikke læse, han kan ikke skrive. Men han er sådan en praktisk begavet type. Mm, han yeah. uh, er til sløjt og... og slås og sådan noget. Ja, yeah, okay. Præcis. Så alt det, hun også godt kan lide at se andre lave. Ja, yeah, ja. Yeah. Så på den måde har de en fælles interesse. Præcis. Og de har også en fælles interesse i den forstand, at she's got huge tracks, tracks of land. ja. <laughs> yeah. Fordi hans familie ejer ret store landområder, især i det vestlige Ungarn. Mm. Og så er familien også en af regionens absolut rigeste familier. Okay. Det samme er Elisabeths men fordi de er en ældre og, og en renere familie ja. dødskatist, ja. Så, så har de en højere status. Mm. Så, så på den måde, så har Ferran ja. så han har skudt op af. Yes. Fordi han har, altså, han har både skåret en, der, der er markant yngre. Ja, og han får lige renset noget blod i familien. Ja, for jeg, så lige, altså, det er sådan en form for, jeg ved ikke, sådan en form for at mærke en aristokrat-dialyse, hvor ja. de simpelthen lige får renset lidt ud i, i alle de dårlige jeg gener. Det ved også et samfund, det er fuck, når du kan være sådan, prøv at se hagen derovre. <laughs> Er den anden, det kan være to minutter i. Det er the ultimate human, det der. Ja, præcis. Ja, det er altså en menneskelig udgave, en fransk bulldog. Mm. Og meget tæt på en fransk hotdog, af en eller anden grund. Syv tær, det er to mere end gennemsnittet. Altså, det er jo tæ så tæt på en gud, du kan komme. Det, det er der. så tæt på, at, at vedkommende kun behøver en et ben. Ja. Med ti tær. altså, snøvsen. Det <er> ultimative. <laughs> I haven't seen my final form. <laughs> Nå, men øhm, det her det gør jo så at at familierne mm. på trods af de her lige mere, altså marginale forskelle kan se en perfekt mulighed her for ligesom at skabe et altså et et goddamn powerhouse hvis simpelthen at, at lave den her ja. sådan ungarske underage Brangelina power couple. ja det, ja, det bliver det, ja. ja præcis det sådan, sindssygt jeg ved ikke sådan en super scientin øh, Indavlet super scientin som form for Frederik og Mary hvis de var psykopater ja, ja. og indavlet. Og, ja. og, og alt det der ja, ja. præcis og hvis man kunne få den her de her to som grandskæft figur ville være helt perfekt det skal sige, der går lige nogle år, før den her deal den går igennem. Oh, okay. altså, der, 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 bliver skrevet en kontrakt og lavet en aftale, men, men den skal ikke eksekveres før, at, fordi de synes også, at ni år, det er lige for tidligt. Nå, oh, Er okay. Trods alt. Øh, der så er nogle nej, kilder... Så begynder man at blive hyssen. <laughs> <hysen. laughs> Jeg synes, det er så mærkeligt sted at sætte grænsen, ikke? <laughs> ja, men sådan er det. Der er nogle kilder, der beretter om, at det måske skyldes, at Elisabeth som 11-årig lige får mm. et, øh, et barn med en lokal bunddreng. Øh, som, som, de, ja, som de lige skal have deponeret et sted, før at hun ligesom er klar. Mm. Det er super ubekræftet. Okay. Og der er ingenting, der tyder på det, fordi det vil man, det De, vil man på en eller anden måde... Det lyder helt fucked. Ja, det vil man også kunne do have dokumenteret, hvis det var sket. Selvom det er en meget stor skam, så vil man kunne finde det i nedfældet kilder. Er der flere historikere, der har argumenteret fra siden. Ja, men ja. ikke desto mindre, så, så, så er der altså nogen, der stadig holder fast i det her. Især fordi han ville have fået tilnavnet Snow, efter at være blevet født op i sådan en tårn. Og <laughs> Præcis. Noget. Ja. ja. Nå, men uanset om hun laver en baby, der lige bliver givet væk eller ej, så bliver det her lykkelige par altså smidt sammen den 8. maj 1575. Okay. Så uh, han er 19 år, Lisbeth, 114. Og jeg kan ikke lade mig tænke, hvor er Inger Støjbær, når man skal bruge hende? <laughs> altså, det synes jeg ikke, vi snakker nok om i den her valgkamp, at, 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 at altså, at det var ungarsk, så... middelalderadel, Altså, der skal, der skal, der, skal, der skal sgu da rulle pækkoder, skal ja, vi, ikke det, vi har også gjort det hjemme, altså. Det er en stolt, gammel dansk tradition. At man äh, gifter sig før, man er... Äh, ja, ja, kønsmoden. 4500 gæster bliver inviteret til den her fest hvor parret de jo simpelthen bliver smidt sammen under navnet Bathory. Mm. Øh, simpelthen fordi, at øh, man vurderer hurtigt, det er det navn, der er stærkest af de her to familier. Ja, det er klart, det er det mest pure. <laughs> præcis. Og der synes det, jeg jo egentlig... Det er jo datidens Malfoy. Altså. <laughs> ja, det er det. Og der, der er jeg bare nødt til at sige, det er en tradition, man godt kunne gentage mm. i de der navneforhandlinger, før et bryllup. Jeg, ved, jeg tænker, at du selv kan bruge den. Ja. Det der med... Jeg tænker, at vi tager mit navn. Jeg er jo 18. generation af den her indflydelsesrig i slægt. Ja. Og så tænker jeg sådan set, at du tager dit tæderskjold og fucker af, helvedes til. Jeg er, jo, jeg er jo blevet gift, og der har vi faktisk fået nye navne. Og det betyder jo, at min min kone og mig, vi skulle sætte os sammen, og så kom vi Og oh, så fik vi begge til fucking mange navne. Jeg ja, Peter, jeg, kører, du kørte tre, og hun tog en. Jeg havde, to, jeg ja. havde Peter og Thomsen, og hun hedder øh, Rikke Lys. Lysgaard Christian, Christiansen, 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 tror jeg. Øh, ja, nu sagde jeg så, hvad hun hedder. Så jeg jo, find hende på Facebook. <laughs> øh, det hedder hun så ikke mere. Nej, præcis så, held og lykke. Øhm. Men der, øh, men der, skal, vi skal vi jo sidde sådan noget, og sådan, åh, ja, altså, og kæft, det er svært. Og sådan. Der kan man bare kigge på, der kigger du på et landkort, der går du ind, så kigger du på tinglysningen og siger, hvilke efternavn ejer mest land, så tager vi den. Det er det. Og der lød ejer helt ingen svang. Præcis, og så tager vi den. I, I, i Midtjylland, ikke? Præcis. Og, ja, og altså, jeg var nødt til at sige det til hende, og det, det er rigtigt, jeg sagde det her. Nej, det mener du det, ikke. Det lyder så prætentiøst. Jeg kan jo ikke gå af med løde, fordi jeg har jo et brain. <laughs> Åh, oh, de er en pretentious fuck. Og så siger hun, men skal jeg tage det så? Og så var jeg sådan lidt sådan... Mm. <laughs> det, det er, at hun udvandrer dit brand. Ja, yeah. det er historien. Og det er sygt. Der er så mange, der tror, at jeg er den selvfede i det her projekt. Det er bare så løgn. <laughs> fuck. Det er noget... Det, ej, hvor det nederen. Ja. Men sindssygt. Hun hedder Løde nu, til gengæld. <laughs> okay, så du gav dig. Mm. Ja, perfekt. Ja, ja. Til gengæld så skrev hun under på en prenup. Ja, ja, det er det. Ja, ja, der skal jo være, man giver og tager lidt, ikke? Hun er 50 af podcasten. Nej, altså. det mener du, 25 procent 25%. most. Um, <laughs> for helvede. Nå, men ikke øhm, desto mindre, så øh, den her fest, den kører altså ja. i tre dage. Det er en fed fest. Det er en kæmpe fest. Og Ferenc her, han har, han har virkelig reddet sig. Fordi han har besluttet sig for at give sin, øh, sin kommende brud en fed gave. Okay. Sådan en form for, du ved, sådan en sweet 16, tidlig sweet 16 gave. Lige ja. to år før. <laughs> Kombineret sweet cheeks, tiner og bryllupsgave. Ja. Præcis. Og han, øh, det er igen det der med, hvis du skal give en god gave, så vær lige sikker på, at det er noget, de godt kan lide. Og hvor er det, hun er vokset op? På et fucking slot. Ja. Så hvad nu, hvis han bare giver hende endnu cool. et fucking slot? Aha. Så vil du være. Han stikker hende skulle lige slottet, chastis og de 17 omkringliggende landsbyer. Ja. Den er, det er dit nu. Der kan jeg godt fornemme, at Rikke, hun skal være glad for, at hun fik det løde der. Ja. <laughs> på en eller anden måde, så er det slået Peter. <laughs> ja. øhm, jamen, de ryger sgu lige ned i Og det er lidt vigtigt, fordi det bliver senere et ret vigtigt omdrejningspunkt for Elisabeths liv. Det her unge, unge par, unge, unge par, de rykker dog i første omgang ind på en af Ferrans andre slotte, nemlig et slot ved byen Savare i det vestlige Ungarn, hvor de simpelthen starter med at bygge et liv sammen. Ja. Altså, jeg ved ikke, hvad det er for et liv, man bygger sammen, når man har en kombineret alder på omkring de... Ja, 33, eller sådan noget. Det ved jeg uh, ikke, det er gamingrum. Ja, præcis. <laughs> jeg synes stadig, vandrutsjabane er fedt. Altså sådan noget. <laughs> uh, nej, men de starter med at hygge sig sammen i hvert fald. I hvert fald i en mm. kortere periode, før uh, Ferenc bliver kaldt på job. Nå. Ja, fordi han er jo, uh, som sagt, praktisk begavet, og det udmunder sig meget konkret i, at han er kriger af natur. Og da ottomanerne igen igen, igen forsøger at fuck munkerne ude østpå, så bliver Ferenc skulle lige hævet ind for lige at stikke dem på flade. Ja, det er klart. Ja. Og over de næste mange, mange år, så kører øh, Ferenc lidt sådan, det, sit liv øh, som krigsherre på fuld tid, og ligesom forsvarer butikken, mm. imens Elisabeth hun tager sådan, mere sådan en form for regional manager-rolle. <laughs> øh, igen, klassisk øh, jobtitel i det her, ja. den her podcast, men for første gang nok brugt rigtigt, i og med, at hun øh, rejser simpelthen rundt og passer de slotte og de jorder, som parret råder over. Okay. Så hun er jo en regional manager. Ja, det må man give hende. Præcis, og så laver hun også lige otte børn. Øhm, okay. 8 assistants to the region. <laughs> Præcis. Ja. Øhm, men selv med masser af børn, og masser af slottet, som skal besiges, så mm -hmm. er der også en del fritid. Det er klart. Øh, primært, hvis du kan tage dine børn og sige, nu gider jeg ikke lov på jer længere. Stupi, tag dem. Yes. Øhm, og det er så her, det begynder at blive freaky, Peter. Det er det, skal jeg skal sige. Nå. No. Ja. For det virker som om, at, at det er her, Elisabeth udvikler nogle sådan mildt talt, øhm, voldsomme interesser. Ja. Øhm, for hun ser så nemlig løbende sådan skidesur på det tyne, altså de unge kvinder, ja. som de har ansat på de her slotte rundt omkring, til ligesom at passe huset. Blandt andet så begynder hun at bruge nogle ret sådan voldsomme og kreative metoder til at afstraffe de her piger. Øhm, altså for sådan forskellige forseelser, de laver. Oh, okay. Så ligesom den der straf, der foregik ned på toget nu, hvor der er en anden bundemand, der ja. har taget en skæb i korn, ja. så tager hun lige den in house. Ja. De har glemt at tage smøren ud af køleskabet om morgenen. Præcis, og det er pissehårdt. Præcis. Øhm, Umuligt. Hun får, Se brødet, det, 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 det er helt smadret. <laughs> Bror, jeg smurt det smadret. Nu smører jeg dig i <laughs> ja. Hun får faktisk også nogle indspark fra Ferenc her, øh, som øh, lærer lidt forskelligt på de der slåsseture, han er ude på ja, det er klar, mod ordsmanderne. Altså, ja. Blandt andet skulle han angiveligt øh, være inspirationen til en afstraffelse, som bliver kendt som Kicking the Stars. Hvor man simpelthen tvinger de her piger til at holde noget oliedyppet papir imellem fingrene. Ja. Og så sætter man ild til det. Altså opfra. Så det ligesom langsomt brænder ned og bliver varmere og varmere, og så får de brændsår imellem fingrene. Øhm okay. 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 Ja. Han giver hende angiveligt også et par handsker med mm. sådan nogle halskarpe klør ude i enden. Okay, Wolverine-klør. Ja. ja. Som hun simpelthen i nogle tilfælde åbenbart bruger, hvis der er en pige, der for eksempel har ryddet dårligt op. Eller eller lige hvilket jeg tænker er umuligt ikke at gøre i et slot fra 1600-tallet. <laughs> der er jo klamt hele tiden. <laughs> bare fordi det er sådan, jamen, du, har ikke, du har ikke skrubbet nøglehullerne. Nej, der er pest i byen. <laughs> det, det, virker som om, dit fokus ligger et forkert sted. Ah, ikke The Wolverine Claws. <laughs> ja. ja. det var min... Det var, altså, hvis du synes, at din elefant var dårlig, da du sagde trut, så skal du høre, altså, der er min Hugh Jackman Wolverine impression, der. Det er, ja. er X-Men. Er... Jeg har muligvis ikke set. Øh. <laughs> <laughs> Se i ja, eller Logan, eller nogen af de andre. Nå, men øhm, allerede fra omkring 1585, og 85, mm -hmm. der begynder det sådan for alvor at gå ned, det her. Rigtig mange af de her unge kvinder, både lokale, som er hævet ind fra landsbyerne for ligesom at tjene, men også piger fra Adelen, som simpelthen kommer til Elisabeth for at lære sådan noget takt og tone, de får så simpelthen en, den, altså en helt stor tur for, for bitte, bitte små forseelser. Okay. Det er det, vildt nok, at hun sådan, du ved, hun skal lære dem hele Emma Gad. og så er det bare sådan, Nå, hov, ho, lad, øh, du, lad øh, du lige så beskeden. Der det. tror jeg, hvis vi er ude i en Emma Gad ikke, de mere de dit Ja, præcis så. <laughs> Get me the claws. Ja. ja. det er jo det kapitel, der mangler Emma Gad. Det er jo hele X-Men-kapitlet. Ja. X-Men-afstraffelseskapitlet, ja. Nå, men strafferne, altså det, det er sådan noget, altså fejlene, der kan blive begået her, ja. det kan være alt fra små ting, som at spille ting, eller efterlade rod, eller lave fejl i det øh, sygearbejde, som de her piger skal udføre. Okay. Og strafferne, de varierer fra øh, at blive smidt ud i vinterkulden med en kold vand over hovedet, okay. øh, til at, at få altså, en solid tampetur med en håndfuld eller om sommeren. Så okay. der, der er også sæsonstraffe, hvilket jeg synes er sindssygt. Men der er også altså, vidderligt... De er mere korporlige af slagsen, fordi jo, det bliver værre endnu. Ej, okay, kan jeg vide, om man sådan tænker, her nu er det snart jo, så må jeg hellere tage mig sammen, fordi ellers så, øh, så er det ud. Så skal jeg sidde med et græntræ oppe i røven. Ja, præcis. Altså. Ja, ja, det viser sig, at Elisabeth hun er fucking sadist. Øh, fordi det går ret hurtigt fra at være sådan noget hazing mm. i en meget øh, voldsom grad til ja. at være altså, decideret tortur. Altså, vi snakker øh, fingre, der ryger af på en grusom måde. Oh. Ja, øh, sådan noget med også... Øh, jeg vil ikke sige alt for meget, men, men sådan noget med øh, altså, synål under neglene og sådan noget, helt, shit, sådan noget sindssygt shit. Uh. Øh, piger, der bliver stukket med forskellige meget spidse genstande, øh, som måske eller måske ikke har været i gløderne først. Uh. Øhm, og jeg tror mig, der er nogle virkelig detaljerede beskrivelser, men jeg har med vilje afholdt mig fra at gå længere ind, for jeg synes, det, er synes ikke, det er nødvendigt. Så må folk fandme selv gå ind og google, hvis det er det, de har behov for. Øh, men I får ikke mere for mm. den 25. <laughs> så I kan godt pakke... Øh, <laughs> Hvis I har den slags tendens, så, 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 må I skulle høre noget andet. Ja, så må ja. jeg skulle forestille et andet afsnit. Ja, præcis. I 1601, efter 15 år med de her tiltagende mm. crazy øh, afstraffelser, der er Elisabeth ikke længere alene i det her projekt. Nej. Fordi hun har mødt er en ligesindet i Anna Davulia. Okay. Hun er så, enten... Som, som også er flyende psykopat, eller? Kilderne varierer, fordi hun er enten <laughs> datidens svar på en doula, altså sådan en fødselshjælper, mm. sådan en vidende lægeagtig kvinde, eller også en heks. Igen, der der kan måske godt have været et overlap. Der er, er med, en tynd linje, men det virker som om at de lokale er enige om, hun virker lidt sensøs, fordi de beskriver hende som a wild beast in a female body. Okay, lady in the streets, beast in the sheets, <laughs> som man siger. Lige hende vil jeg ikke uh, in the sheets okay. med, fordi de her to kvinder de slår for alvor pjalterne sammen, og så er det først her, det begynder at komme rigtig over. Okay. Fordi indtil nu, der har øh, Elisabeth ligesom holdt sig til at torturere de her kvinder og afstraffe dem. Ja, og så det, hun, okay, hun stoppet der. Ja, men det med, der, og det der med at klippe i og sådan noget, det, det er ikke så udbredt. Okay. Det bliver det nu. Fordi andet hun introducerer altså Elisabeth for nogle endnu mere brutale torturmetoder. Øh, nogle af eksemplerne, det er sådan noget som Jernladyen, øh, ja. altså sådan en, altså en kiste med, ja, ja. med spidse ting i buer med knive placeret i, som de så kunne hænge og bløde i, og så videre, og så videre. Jeg vil ikke gå længere ind i det. Men det går længere endnu, fordi de her to kvinder, de begynder simpelthen straight up at slå de her unge kvinder ihjel. Okay. Blandt andet i en angiveligt i en kælder, som bliver indrettet til formålet. Okay, sådan en, en dødens kælder. Ja, og, og man kan vente om at sige, men det er 1600-tallet. Kunne man forestille sig, at der var borgere, der havde torturkammer i forvejen? Mm. Ja, det kunne man egentlig godt. Ja. Så, så, det er et spørgsmål, om de bare er, hvad jeg sige, first movers. Hun engagerer sig bare rigtig meget i det på, på sådan en hobbyplan. I det der, ja, det ved jeg sgu ikke. Den, den, er, den, er, gået over fra at være sådan en, oh. altså kun i weekenden, og så lige, du ved, Nej. ja, to træninger hver dag, og kamp i weekenden. Altså det, det, er, gået, det er, gået, mere græssaten. Okay. Øhm, der går ikke ret længe før, at de her mor gradvist bliver flere og flere. Og det begynder også at blive et problem for det her venindepar. indepar. Mest fordi, de er nødt til at involvere en lokal præst, når de her lige de ligesom skal videre. Okay, ja. Yeah. Jamen, det gør man jo. Ja, yeah, øhm, det er klart. Og selvom de ligesom forsøger at lige, du ved, køre kolerakkortet øh, eller øh, smide en anden epidemi ind, øh, så begynder der altså at være forskellige præster, som, som, de, som begynder at blive mistænksomme, for de bruger flere forskellige præster, okay. alt efter hvorfor slot de lige er i, og hvor de lige er så, henne. Så, hvad, så, så, så de, de kontakter præsten, der kommer ud, og så er de lidt sådan, ej, okay, de døde bare alle sammen af... Kolera. Ja, kolera. Ja. Og så er han lidt sådan, hvorfor ligger han nede i kisten med, med, med søm i? Ja. Så det er et rigtig godt spørgsmål. Det er fordi, vi er bange for, genopstå. Som vi ikke behøver at svare på. Ja, for det vi er snit, er. du skal lige huske på, at jeg er adel. <laughs> øh, prøv at, vi har faktisk været indavlet i flere århundreder. Men ja. er også det der med, sådan, at præsten kommer ud, du ved, sådan, at det er utroligt så meget kolera, der er oppe på det slot. Men hvorfor mangler de alle sammen fingrene? Altså, det virker helt sygt. Ja. Der uh, derfor sker det også flere omgange her i starten af 1600-tallet, at præsterne simpelthen henvender sig enten direkte på slottet, eller til Firens, når han lige, du ved, lige er hjemme fra tv og lige har fem mm. minutter, hvor han ikke lærer sin hustru nye torturmetoder. Uh, så kommer præsten lige og siger, hey, vi uh, bliver nødt til at, lige at snakke. Mm. Uh, blandt andet i 1602, der forlanger en lokal præst, en fyr, der hedder Istvan Magari, at nogle af de her lige, som, mm. er blevet, som han har hjulpet med at, at få bisat, de er simpelthen nødt til at blive op igen, og man lige får undersøgt dem. Og samtidig så går han lige sammen med en kollega, og så forsøger de at appellere til ferens. og man ikke nok please vil være sød, og bede sin hustru om at stoppe med at være så ondskabsfuld for de lokale. Okay. Og det er et citat. Det er også en meget diplomatisk løsning for det her problem. Ja, your grace, you are killing people. Could you please stop? Ja, det er ret vildt, fordi det lyder mest alt som om, altså sådan noget i en boligforening, hvor det sådan, will you please, please, sige dine børn, de skal skrue ned for musikken, når de leger ude i haven. Det er bare sådan, at du vil sige til din kone, at hun skal... Hold op med at slå døtrene ihjel. Altså, at altså. De der er ned fra torturkælderen efter klokken 22. Vi skal, vi skal tidligt op. Vi er nogle stykker, der vi altså nogle stykker, der er, der er festebønder, der er stavnsbundet her. Ja. Altså, vi skal sygt tidligt på arbejde, for ellers så, ellers så ryger vi i kælderen. Ja. Så jeg tror godt, du kan se, hvor det bærer hen. Ja. Altså, det er en, det er en umulig situation for os. Så det er bare, ja. altså kan hun tone det lidt ned og måske sådan... Måske noget lydisolering eller et eller andet, altså kan, kan vi finde en eller anden kompromis? Ja. ja. Kan, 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 du spille, kan du Bare lige tænde for den, ikke? Skru alt for højt op. Ja. Det lader du ikke til, at de får en skid ud af, af de her forspørgsmål. Okay. Og kort tid efter, så, øh, så er der heller ikke så meget ferie, end han selv lige kan gøre. Øh, for i 1604, der, der dør han simpelthen. Nå. 48 år gammel. Jeg elsker ellers, at han på den måde, du ved, har været sådan en traveling businessman, der hver dag har, du ved, så hver gang han er kommet hjem, så han tager en souvenir med hjem til hans kone, og det har så primært, nyt skabt. Det har så primært været sådan en, skal jeg fandme se, den her igen, ja. du tager klunkerne, og så binder du en sløjf dernede. Og, og så, du, og så bare med et enkelt hiv i den her pind, ja. så falder de af. <laughs> ja. Så, ja, sindssygt. Og så syr du dem sammen med en hest. bagefter. Ja, jeg, så klunkerne. Ja. Så du har en hest med 28 sæt klunker. Ja. <laughs> ja. En klunkehængst. Ja. Kender du ikke den? Og så skriver hun ned i bogen, God, okay, 28 sæt klunker plus hest lige med kentaurer, spørgsmålstegn. <laughs> Udopstegn. <laughs> Vi er virkelig i tvivl er. Øhm, Nej, han dør formentlig af nogle kvæstelser, han har pådraget sig på slagmarken et par uger op til. Men der begynder også at gå lidt rygter om, at det måske er Elisabeth og hendes veninde, der lige har været på spil igen. Oh. Uh, der går nemlig rygter om, at de her to kvinder, de, uh, fordi den ene er heks, så går de sådan og brygger lidt på noget gift. Og de har også uh, ret stor, udvist ret stor interesse. De har også en ret stor kæde med sådan noget grønt i, der yeah. ryger helt vildt. Præcis. Ja. Um, de har også en ret stor interesse for, for den lokale flora. Uh, primært den del af det lokale flora, der ligesom kan bruges til at slå folk ihjel med. Mm. De har sådan 375 både herbalism alchemy. kemi. <laughs> um, Jeg bruger det kun til at lave Ja, yeah, præcis, the poison mastery. Yeah. Uh, men efter, ja, men, men det, igen, det er ikke noget, man har, igen, det, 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 det må det uvis, men det kommer vi okay, som yeah. sagt til. Efter Ferens tragiske død, der arver Elisabeth stort set, altså, der er ganske land. Okay. Hun får det hele. All um, the huge tracks og, of land. All yeah. the huge tracks of land. Og de der tilhørende slotte, og så i øvrigt også hans formue, ja, hvilket gør hende absurd indflydelsesrig i regionen. Hun har den største influencer. Hat på, ja, præcis. Ja. Um, og det det, er jo, man kan sige, det det gør hende endnu mere uopnåelig i forhold til at skulle straffe hende for det her, men det betyder også, at den her grusomhed, hun har udvist, mm. den begynder at belaste hende mere og mere. Derfor ender hun ret hurtigt med at tage valget om simpelthen lige at flytte til det her slot, hun har fået i ja. Så mange år øh, inden Shastis-slottet ja, bliver simpelthen hendes nye legeplads. Grunden til, som jeg forstod det, at de ikke flyttede det til i første omgang, det er, at det er sådan et slot, som er det er ret slidt, der altså det, ikke, det, det, skal lige have en, en Okay, reno. det er et håndværkertilbud. Ja, det skal, ja, det skal bare lige have en Renault. Og så, øh, så det også, det ligger så højt placeret i landskabet, at det er ret svært at varme op om vinteren. Men der får hun lige kørt noget centralvarme ind, eller et eller andet, et eller nogle flere ja, ja. bål, eller et eller andet i det hvert fald. Det er det. Ja, ja. Som, som, gør det fedt nok. Hun rykker i hvert fald dertil, til, øh, og selvfølgelig så tager hun også sin lille hobby med sig. Og det, nu har jeg sagt det et par gange, nu siger jeg lige en gang til. Og det er faktisk her, det sådan, begynder at eskalere fuldstændig. Og okay. Lige nogle kilder. Fordi det er herfra, og indtil at øh, det stopper, at de fleste mor, de bliver begået. Okay. Og det har formentlig noget at gøre med, at hun i forbindelse med den her flytning, simpelthen samler sig en form for posse. Så det er ligesom Avengers bare omvendt. <laughs> The Revengers. The Revengers, ja, præcis. For udover Anna øh, Davulia, mm. så kommer der tre nye kvinder ind i den her inderkreds af vanvid. Den første var en form for sygepasser på slottet. Ja. En kvinde ved navn Ilona Jo. Og hun skulle vist nok være børne-sygeplejerske, sygeple altså hun passer ligesom på børnene okay. i, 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 slottet. Så var der var også en kvinde, som kun gik med ved navnet Dorka, og hun kommer med i det her slæng. Og som rosin i sådan en virkelig form for sadistisk pølseinde, der er der så en lokal vaskekone, som hedder Katalin, som også kommer med. Okay. Øh, hun er jo også øh, heks, ifølge nogen. Det er Dorka vist nok også ja. lidt, okay. men, men, hvem tæller? Derudover så er der to andre, som ligesom er med som sådan en form for bobler, sådan guest stars øhm, <laughs> um, sådan so featuring. Ja, uh, yeah, lidt. Der er sådan en, en ung gut, teenager, yeah. som jo også, hvis nok er dværg, som hedder Fitzko. Fitzko the dwarf. <laughs> ja. <laughs> ja. Okay, ham og Skip the warlock. <laughs> ja. Jeg ved ikke det. Personen kan da helt jernbøn, det her. og så er der en kvinde med, som hedder, som hedder Buzorka. Bussolka. Men hun kommer først ind som, ret sent. Som sådan en form for hjælper. Fordi hende her, Anna Davulia, mm. Hun øh, på et tidspunkt er blevet blind. Oh. Og så er Busurka, Hun er sådan lidt sådan en form for hendes øjne. Ja. Men ja. går det fedt ikke lidt af tortur, hvis ikke du kan se det? Det ved jeg ikke. Der er ja. jeg simpelthen ikke uh, trænet nok. Uh, ah. Der har jeg haft en for god barndom. Jamen, så for, altså, hvis, hvis du kun kan høre tortur, ikke? så <laughs> det er jo bare en podcast, hvor der bare bliver sagt, <laughs> Er det en kat, der bliver smidt ud af vinduet? Ja. Eller, er det, eller er det, når du skal spille en der bedste mål? Åh, oh, pas! Prøv at ja. se <laughs> Nu ved jeg det! Det er sgu da for the room! <laughs> jeg har to stemmer. <laughs> ja, du har. Jeg har den her. Og så har jeg den anden. <laughs> og de er fuldstændig perfekte begge ja. to. Og de er helt dine egne. Det, det det må du selv lægge råd med. Nå, men øh, det bliver altså i årene her efter 1604, mm. at hun ligesom tager fast bopælt i det her nye slot, og det hele går fucking amok. Både på slottet, men også da det her crew, de tager på forskellige rejser rundt omkring i Europa. Ja. Ilona Jo kommer på et tidspunkt med en beretning om, at Elisabeth, hun dårligt, øh, kunne tage nye steder hen, uden at hun lige skulle være sikker på, at der var et sted, hvor hun kunne torturere nogle unge kvinder. Altså, så hun, har den, hun har byens sygeste rider. Okay, hun er jo hun er mødt op, du ved, hun er kommet til en ny by, og så har hun bare kigget ud af vinduet, og bare sådan... Nå... No. Ja, præcis. Jeg, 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 jeg føler, at der er nogen, der hvis fingre, de skal mange. Ja, og så er sådan, hvordan er nattelivet her i byen? <laughs> Jep, det er okay. Nå, det skal vi nok få ødelagt. Hvad <laughs> det nattesøvnen? Den får vi jo helt sikkert <laughs> også ødelagt. Ja. Hvordan, altså er der stille <laughs> ja, Præcis. Hvor er smertetasken? <laughs> På et tidspunkt, der bliver det åbenbart så voldsomt, at Elisabeths humør og hendes lyst til at spise noget, bliver afhængigt af, hvorvidt hun får lov til at tage en af dage. Det kræfter med en fuck spise spiseforstyrrelse. Det er det og sådan en form for appetitvækker. Mm. Eller, jeg ved ikke, om det er en slukker, altså om hun slutter af, altså, hun, det kan også være, at hun bare spiser virkelig meget, og så var undgå overspisning, så... Altså, er det sådan... Øh, det skal man ikke joke med. Det, er også sådan, det, det bliver virkelig bizart nu. Jeg tror også, det her det er grunden til, at vi ikke laver så mange af den slags ja. historier. Det er fordi, vores hjerne er fucking syge, så derfor så... Ja. Det stopper men, aldrig. Men, men det er også... Altså, altså, kan vide, om det altså, hendes appetit sådan afhænger af, hvad, hvad, det er, der, hun, der ligesom er sket? Altså, hvad det er, der er gået forud for? At det er sådan... Nå, jamen, det var så øh, Iron Lady, en ja. der blev spidet. Jeg får egentlig lyst til shish Altså, ja, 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 præcis. Eller du ved, at første gang, hun fik mæthedsfornemmelse, det var, det var da hun så her, den der person, der blev altså, sat fast i en hest, og så har hun associeret det så kraftigt, at ja. hun kan ikke med mindre, der er en hest, der bliver løbet afsted med en menneske. <laughs> fuck, fuck, Paulus hun. Præcis. Nå, men for at gøre det hele mere bizart, så har hver af de her kvinder åbenbart også en form for en særlig tilgang til de her torturer. Okay. Altså sådan, at de, at, de, sådan, de dyrker forskellige nischer. Så nogle de er meget på det der med at klippe fingre af, og så er der nogen, der er rigtig glade for at pisk folk. Øhm, og så er der også sådan nærmest en intern hierarki med, hvem der ligesom kan overgå hinanden i brutalitet. Ja. Altså sådan, der er to af kvinderne, der for eksempel har en, en fight om, hvem der kan være hårdest. Okay. Og det er, sådan, altså det, det, er jo virkelig der, hvor jeg, altså, at jeg får sådan, altså hårdere rejser sig i nakken, ikke? Altså, at det har været så systematiseret, som det har været her. Ja, det har virkelig været fucked. Ja, på det her tidspunkt der rejser Elisabeth en del rundt med sit slæng for ligesom at kigge til de her jorder, hun nu også ejer. Hun ja. besøger også en del af Østeuropas øh, større byer. Og hvor end hun rejser, så dukker der på mystisk vis lige op, som dør af forskellige årsager. Nå, ja, det var satans. Det er alligevel satans. Øh, hun rejser sådan mere eller mindre, altså hun har sin faste plads øh, på Chastis, men kommer ligesom ud rigtig meget til 1609, hvor hun permanent slår sig ned på Chastis, og så er det ligesom, her hun er. Okay. Og så bliver, altså, så bliver der altså bare kørt på med torturen, ikke? Indtil nu, har den her gruppe nemlig forsøgt at dække ret meget over de ting, de laver med, ja, det andet med koleraepidemier igen, og ellers bare redde væk i ens fandens fart, når jorden ligesom bliver varm under <laughs> dem, ikke? Ja. Men ifølge kilderne, der lider Elisabeth ligesom et knæk her, og begynder at give færre og færre foks for, om hun bliver ud opdaget. Okay. Og det er jo også, man kan sige, det er også et tegn på sådan en magt, fuldkommenhed, ikke? Altså det der med, at jamen, der er ikke nogen, der kan røre mig alligevel, fordi nu er jeg sluppet sted med alt det her. Ja, ja, det er jo det. Så why even bother? Altså nu, selv Guds mænd tør ikke at antaste mig længere. Nej, nej, de hjælper mig bare med, med lortet bagefter, ikke? Præcis, ja. præcis. Lige af de her piger, de tager dag, de bliver ofte smidt tilfældigt steder i skovene rundt omkring slottet, eller så ryger de straight up bare ud over borgmurene ned i voldgraven. Okay. Øhm, det her gør også, at rygterne om hendes brutalitet over for hendes undersøtter og de her unge adelskvinder, som stadig kommer på en magadekursus, de ligesom eksploderer fuldstændig. Øhm, og indtil nu har hun ligesom kunne redde det med sit efternavn mm. og sin slægtslinje. For man fucker ikke med en Bathory. Nej, det gør du ikke. Og området, de bor i, kører med en ret høj grad af selvjustits. Øhm, formentlig fordi, man kan sige, at kongen er Ungarn på det her tidspunkt spørgsmål om, hvor meget han ser gennem fingre med, og hvor meget han reelt set ved. Men man kan godt spekulere i, det bliver der også, at, at han ligesom er afhængig af, hvad man siger, både af mænd til sin her og økonomisk støtte fra netop Bathory-familien. Det er klart, ja. For ligesom at sikre sig kontrollen, ikke? Lidt ligesom Sebastian Jessen uh, i Rich Kids, ikke? Altså, du ved... <laughs> ja. Jeg lægger 200-300 kilo i aften, jeg kan banke, hvem fanden jeg har lyst til, ikke? den logik. Ja, ja. Og det er rart at se, at Grasten også har læst historier om ungarsk uh, middelalder. Jamen, det er jo... Øh... Det, er jo, altså, det er jo hans... Det er jo der, han er bedst. jamen, det er, han, han læste jo historien om, om Battery, og så var han jo sådan... Hvad hvis den foregik i Danmark med nogle virkelig prætentiøse teenager, der spiller ja. lidt halvdårligt? Præcis. Hvad skal, klub... Hvad skal klubben hedde? Hvad med Edge? Det er også en form for torturkælder. Sådan en form for hedonistisk torturkælder. Og, ja. kan, du se, kan du se? Nej, det kan du ikke. Nej, nej det er der ikke nogen, der kan. <laughs> <laughs> Renner Grasten måske. Um, eller Tor... Hvad uh, er Lervad, er det ikke det, der er, han, han, har sådan et alias, han skriver, noget. når, oh, fuck, når, når jeg jeg selv ikke. han vurderer, at det er lort, at han laver, det for ringe, <laughs> så har han sådan et skraldespans alias. Ja, det Nå, ved jeg sgu ikke. Nej, det er også lige meget. Det kan være, at det ikke er rigtigt. Så um, der er de viser sig, at der er alligevel grænser. Mm. Og kongen af Ungarn, Mathias den anden, han kan ikke blive ved med at se det her, se det her overhørigt. Dels så er han selv on the fast track til ligesom at blive tyskromers kejser, og skal derfor ligesom også leve op til de forpligtelser, der er ved at, ligesom at holde sine støtter i kort snor. Ja. Men også fordi han er en god kristen, og han begynder altså at få flere og flere... Altså, der er flere flere præster, der lige slider i hans DM's og siger, der er en eller anden fucking psykopat ude i Vestpå, okay, yeah. der går fuldstændig græssat. Øhm, altså, der er en psykopat her i firmaet, hun hedder Elisabeth, hvis du ved ja. det. Altså, den er helt galt. Okay, prø prøv lige at spænde hjælpen og <laughs> kom i gang, ikke? Ja, gør noget Vis lige, at du er den Mathias, vi har brug for, yes. ikke? og ikke den, vi fortjener. Så i 1610, der i gang sætter han i bedste politikerminér en form for kommission, der lige skal til at kigge på det. Ja. Ja. Øhm, altså hun er angiveligt løs i årtier, men det er så altså der, han tænker, vi får lige nogen til at, at kigge på det. Så må vi lige vurdere, hvad kommer de hjem med, og så, så tager vi den derfra. Ja. De kommer så tilfældigvis hjem med koler og dør og så er sådan noget. Ja, og 86 stikhuller, tænk så. Det var Nej, men han satte i gang øh, i en undersøgelse med hjælp fra den ungarske dommer og rimand George Turso. Og George, han er ret højt placeret i det sociale hierarki. Han mm -hmm. kommer selv fra en rig familie og har enormt store rigdomme selv, øh, som han blandt andet bruger til hæftigt og udbredt Luthers budskab. Okay, ja. Yeah. Han er en gudsmand, ikke? Og det er så ham, kongen også naturligt mener, at er den rette til opgaven, ikke? Ja, det er klart. Ja. George her, han rejser så til byerne omkring Chastis slottet, og begynder ligesom at snakke med præsterne mm. i området, fordi han Han er fra blandt andet Sherlock Holmes en priest for World of Warcraft. Ja, så, en eller anden måde. Ja. så han skal lige veje stemningen. Ja. Lige høre, hvad fanden, hvad går op og ned. Han får også fat i en række lokale, som han ligesom prøver at få afhørt mm. i. Spurgte lidt ind, hvad fanden, hvad, hvad sker der, ikke? Og han har selvfølgelig også sine egne folk med, det er klart. For lige at finde ud af, hvad fanden der foregår op på det slot der. De lokale, de er fucking ræd for Elisabeth. Men også for resten af det her posse, hun har bygget op. Ja, det er klart. Øh, dels det, er, fordi det er jo et tæskeholdt bogstaveligt tal, ikke? Præcis. Dels fordi de ligesom gør alt muligt fucked ting op på slottet. Men oveni, så er i hvert fald tre af de her kvinder, de er hekse. Yeah. Ja, jamen, jamen selvfølgelig så er den, det Så den er helt galt op. Reelt set så, det, jeg har meget svært ved at se, om det er to eller tre af dem, der er hekse. Fordi hende her, Anna Davulia, hun er på det her tidspunkt formentlig død af sygdom. Okay. Men jeg har ret svært ved at finde ud af, hvornår hun dør i fortællingen. Så, okay. så, så bliver man kan sige, spørgsmålet om det er fuldt posse, eller om det er 4 øh, øh, fire del posse. Ja, ja. Men ikke desto mindre, der er hekset op, det er hjernedødt, ikke? <laughs> og hvis du brokker dig, så bliver du også hjernedød. Altså ja, ja. den forstand, at de putter dig ind i en stor kiste af jern og så er du død. Det er en form for ond hokkort, det, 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 ja, altså, det er dumstrang. <laughs> Sholomans. Sholomans. Sholomans, <laughs> ja, præcis. George herre, han samler simpelthen forskellige beskrivelser af de uhyreligheder, der er. Han samler ind fra omkring 50 personer, mm. Der er så ikke lige nogen af dem, der har set de her ting, de fortæller om. Det, siger, det er jo ret vigtigt. Men, men de har hørt rigtig meget. Okay. Men, men igen, det Problemet er for efter kl. 22, hvor der skulle være ro, ikke? Præcis. ja Men det, det tager de også sig af, fordi du ved, hvem fanden vil lyve? Derudover så får han beretninger fra tre forskellige præster, som der mm -hmm. har deltaget deres egen oplevelse, men også i en hemmelig tunnel under slottet, har fundet døde mennesker. Okay. Så vi er der, hvor der hemmelige tunneler også? Og... Ja, ja. ja, ja. Fyldt med satanister. Det ja, skal der være. Ja. Det går ret stærkt for George med at finde de her beviser, eller indiser, på ja, dig, den ja. der er helt galt. Men han mangler ligesom sådan, sådan et fældende bevis. Altså han mangler ligesom at tage Elisabeth med hånden ned i, i Det eller blodbadet, ja. I blodbadet, ikke? Um, for også ligesom at bevise, at det ikke er kolera, og alt det andet pis, hun bare finder på deroppe, ikke? Altså han er nødt til at få bekræftet, at den er god nok. Mm. Så han fortsætter med at indsamle de her vidneberetninger, og holder ligesom øje med situationen hen over efteråret i 1610. Og ved juletid, der får han nys om, at nu hun er hun sat med galt op. Der er noget i luften, jeg ved ikke hvad. Jeg tror, vi godt ved, hvad der er galt. Jeg tror, at det er et lille blodbad. Det tror jeg. Og det er det, for alvor. Der er noget herinde en kiste med pinde. <laughs> altså, den julesang skal vi nok få ødelagt. Eller, jeg ved ikke, om det er en jule men vi får den i hvert fald ødelagt. <laughs> den 29. december, der beslutter han sig for at slå til mod slottet. Hans mænd, de går ind og finder en række lige. Okay, de, de de, de simpelthen de, stedet. De af stedet. De finder en række lige og finder faktisk sådan en enkelt kvinde, som ligger hårdt såret i slottets gård. Men hun er stadig i live. Okay. Og da de spørger hende, hvem der har gjort de her ting ved hende, så fortæller hun, at det var Katalin og Elisabeth, der gjorde det. De rev i hende med en tang og tævede på hende. Åh oh, nej. Og der har George sit fældende bevis. Mm. Han har en levende kilde, der fortæller, hvad hun selv har oplevet. Ja. Det betyder også, at nu kan han gå efter hende. Så ret hurtigt, der får han fat i Elisabeth og hendes gang, og får dem ligesom fragtet til et nærliggende slot. De bliver arresteret, fragtet til et andet slot, hvor de bliver overtalt til at tilstå det hele. Okay. Sådan der. Okay. <laughs> altså på den måde, at du ved, altså det kan godt være, at de siger ordene. Det var også der gjorde det. Mm. Men det er som om, det bliver afbrudt af, at de får test med brændende ting og sådan noget. Fordi han torturerer dem simpelthen. Nå, ja, ja. Helt voldsomt. Ja. Øhm, det viser sig... Det er, som om, man lidt vender sig til, folk bliver tortureret, hvor jeg også ja, siger, Nå ja, Nå, ja, ja, ja. <laughs> Men det, det gør han simpelthen. Altså, de får altså, det glatte lag. Okay, ja. Øhm, og man skulle tro, de var hærdet, men ikke når det går ud over dem selv. Fordi Nej. ret hurtigt, der der, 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 falder det her posse og den uh, holdhånd, de har. <laughs> den der, det, falder den falder der astralis hånd, de har haft, hvor de det ja, ja. var to the stars. Ja, ja. Øh, den, den er væk. Nå. No. Og ret hurtigt, så er blandt andet den her gut Fitzko, han, uh, han knækker simpelthen. Fitsko. Okay, ham yeah, den er et værv. Ja. Ja. the dwarf. Ja, Fiskod the dwarf. <laughs> Level 50. Uh, det viser sig. Warrior. <laughs> han er ikke så warrior. Ja, han ja, er mere en wimp. Det viser sig. Han har ret meget at sige i hvert fald. Okay. Primært om Elisabeth. Okay. Og, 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 og også om alle de andre. Men ikke så meget om, hvad han selv har lavet. Og det er et mønster, der gentager sig. Nemlig, at, at alle de ligesom slader om alle de andre. Ja. ja. Fitsko, han ender med at køre kæmpe snitch, og indrømmer, at han er bekendt med, at Elisabeth enhændigt, har slået 37 kvinder ihjel. Mens de andre, de har, altså, de, de, de prøver at overbyde Fitzko. Mm. Og tallene ender omkring øh, 50. Okay. Altså, så de andre to kvinder, de siger, nej, det er jo meget mere. Øh, hvad sagde han derinde? 36? Pff, det er 48. Ja, præcis. Du skal huske, at der en halv mand, du skal dobbelt op, jo. Præcis, vil du. <laughs> Også bare det der med sådan, ingen højere, så slår jeg bare igen. Jo, oh, jo, oh, oh, endnu højere. Jo, oh, jo, oh, du er det var 50, <laughs> altså. Ja. Jeg tænker også bare sådan, det er imponerende, at du kan huske eksakt antal mennesker, en person, du mm. så har stået nært med i 10-15 år, hvor mange personer den vedkommende har slået ihjel, samtidig med at du får reddet dine fingrenegler af. Ja. Altså der vil jeg bare sige, der havde jeg fokus på andre ting. Jamen, der er ikke noget, der sætter hjernen på glæde, som lidt... Som lidt... Hiv, hiv, mild, mild spanking. Øh, er ikke... <laughs> af er ikke mild spanking. Og jeg har også sagt til dig, at du skal til at stoppe med det. <laughs> øhm, jeg synes ikke, det er sjovt længere. Øhm, de her tilståelser, igen, i godstegn, er ja. under massiv tortur, de passer som fod i hose hos den gejstlige George, som jo har samlet alle de her fine beviser, og nu skal de bruges. Mm. Øhm, for godt en uge senere, efter anholdelsen, ja. der samler han et 14-dommer-stort panel til at afgøre sagen, som de har brygget på siden foråret 1610. Sådan. I alt bliver der kørt vidnesavn for over 300 mennesker i nærmiljøet, og øh, de kommer ret hurtigt frem til en afgørelse, baseret på dels vidneudsagnene, men også på de beviser, mm. som øh, George ellers har fået fremskaffet. Den her retssag bliver faktisk øh, i gang, som du sagde 14 dage, men det er fordi, det er der, den ender. Okay. Den bliver faktisk i gang allerede den, den 2. januar. Okay. Så vi har den, den, altså den 30. december, første, øh, 31. 1. januar, 2. januar. Det er fire dage. Det, med med hurtig ekspedition. det er altså en kort proces. Øhm, og det, altså igen, man kan synes alt muligt om, at der er noget med noget, hvad man siger, noget retsfølelse og noget. Det her, det er jo effektiv forvaltning af statskronerne, ikke? Mm. Altså, og Ungarne, de, de har åbenbart en eller anden flere for det. Jeg ved ikke, om du kan huske vores bombemand, John Birgis. Oh. Han blev dømt til 20 år i arbejdsleje efter 7 minutter. Ja, yeah. Så altså, de har et eller andet med noget effektivisering i det yeah. der dømme, dømme, det, er, det, er super fedt. Altså, så skal man ikke gå og vente så længe. Præcis. Så kan du komme i gang med at med det samme. Det er det. Og de ender simpelthen med at afslutte den her sag. 7. januar og nu får det til at, Nu mm. kunne man i hvert fald få en til at tro, at de mødes den 2. januar, den 3., 4., 5., 6. Ja. og afgør den 7. Nej, nej. De mødes den 2. januar og dømmer den 7. Så de kan køre 300 vidneudsavn og beviser på en dag, og så voterer de en anden dag. Så det, det, det er bare for at sige, altså de, Hvad fanden det, for, det er pisse effektivt, det er det, er det, jeg siger. Altså, de kan nå rigtig helt, meget. Det er jo helt vildt. Ja, ja, det er sindssygt, ikke? Dommene er meget klare. Kasselin, den her lokale mm. vaskekone og angivelig heks, hun bliver dømt til livstid i fængsel. Ja, selvfølgelig. Uh, det er en mild straf, og det handler formentlig om, at uh, de har vurderet, at hun simpelthen også var en af dem, der fik tæv en gang imellem. Nå, no. ja, okay. De andre, alle de andre, bliver straffet noget hårdere, fordi de bliver dømt til døden uh, ved bål. Ved bål? Ved bål. Uh, den unge mand, Fitsko, han slipper lidt billigere, uh, fordi han stadig er teenager. Så det han det, der han ligesom får til gengæld, det er, at de lige hugger hans hoved af først. Og så brænder de livet på det samme bål, som de, de andre, som Dorka og Ilona Jo, ja. er på. Øhm, det er meget fedt. Jamen, det er jo også meget Det er også bare sådan lidt, han samarbejder super meget, og det gør de jo alle sammen. Altså, de snitter jo <laughs> alle sammen. Og så er straffen der bare, jamen, døde bål. Ja, ja. Den sidste, som er hende her, mod øh, øh, hun øh, bliver først fanget 14 dage senere. Hun bliver faktisk brændt levende. Uden rettergang. Nå. No. Men det er, fordi de har jo dømt de andre. Så det er rigtigt. Ja, vi kender sagen. Det er fint. Vi med hende. <laughs> okay. Ja. Ja. Øhm. ja. Og så har vi jo den sidste. Elisabeth. Ja. Yeah. Efter det. Øhm, Hun bliver involveret i den her sag, som omhandler drab af og hold nu fast, 650 kvinder. I alt? I alt. Øh, et tal, som George øh, og hans mm. folk finder i en bog, som har tilhørt Elisabeth. Okay. Og som de så antager hendes bodycam. Og simpelthen på H.C. andersen men jeg har sat et kryds hver ja. gang. Okay. Derudover så involverer den her sag vampyrisme, fordi retten mener, at offerne de er også lige blevet hapset lidt i, ja, ja. og at der de også lige blevet drukket lidt blod og sådan noget. Og så involverer sagen så også en anklage om heksekunst og at udøve æh, hedenske ritualer. Ja, det må man ikke. Nej, så det, det er lidt sådan et, et portpourri af, af virkelig ting, ja. du ikke må. Øh, det er ret mange ting, det er ret voldsomme ting, og kilderne divergerer lidt i forhold til, hvad der rent faktisk sker. Fordi nogen siger, at hun bliver dømt for det her, mm. mens andre i tal siger, at hun faktisk ikke decideret kommer på anklagebænken. Simpelthen fordi hun er for rig og indflydelsesrig. Okay. Så, så, hun, så hun bliver faktisk holdt uden for selve retssagen. Okay. Men uanset om hun bliver dømt, eller om hun bliver holdt Det er typisk holdud... de rige svin, de får lov at gå fri. Ja, det, det er den helt grimme, den, den her. Men uanset om, man kan sige, om, om hun bliver dømt, faktisk, ja. eller om hun bliver øh, kørt udenom systemet, så er resultatet det samme. Fordi hun får en øh, prinsessedom. Selvfølgelig gør hun det. Altså, hun bliver muret inde på et slot. Åh, oh, okay. Ja. Øhm... Okay, det er også <laughs> Det er også træls. <laughs> Men igen her, der varierer kilderne også en smule, fordi der er nogen, der beretter om, at hun bliver muret inde i et Altså i et tårnværelse, med et lille bitte hul, hvor hun kan få mad ind, og ellers så er der ingen kommunikation. Nej. Men så er der også nogle andre, der beretter om, at hun faktisk havde husarrest på den der, du ved, Inger Støjberg-måde, hvor hun bare går rundt. Ah, ja. Altså hvor hun kan gå fri rundt. Det er jo et hendes eget slot. Det er på det her chastis-slot. Okay. Og det er sådan et slot på sådan noget 2-3.000 kvadratmeter, så det er jo ikke sådan... Uhu, ja, fand, det, er ja, præcis. Lidt ligesom når du fik stuerast, da hvor PlayStation den var. Ja. ja, præcis. Det er lidt ligesom da under coronapandemien kan du, kan du huske alle de der kendte Hollywood-stjerner, de, de sådan lavede op på, øh, på deres Instagram sådan sådan ja solidarity, stay at home people, hvor det sådan ja det er kraft med nemt ja, den har en villa til 200 ja, millioner <laughs> ja, med fire i, fodboldbaner i, altså. I, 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 <laughs> og otte pools og en, og en personlig tjener. Vi andre, vi skal ned i Netto. <laughs> præcis. At det er måske Fordi vi har ikke mere at på papir, vel, Taylor Swift. Ja, ja, præcis. Altså. Eller uh, bliv du bare hjemme? Jeg ved godt, du tør bare og røv i din personlige opsparing, hvis det er det. Præcis. Men, ja. og, det, og det, det, det igen, det varierer lidt, øh, okay. men men ikke desto mindre så kan man sige, det er en billig sluppet i forhold til de andre. Ja, ja. Men uanset hvad hun får straf, så er Elisabeth ikke pisset tilfreds med det her. Og det kan jeg godt forstå. Øhm, hun afviser, for at alt det her det er bare noget fucking fis, øh, og hun forsøger at få dem til at tage sagen op flere gange. Men hun er ude, råber hun ind fra den anden side af væggen. Jeg igen. Please. <laughs> det går hun. <laughs> øhm, men hun ender med at være i husarrest i tre år, okay. inden hun, inden hun i 1614, som 54-årig, dør. Nogle okay. Nogen siger sult, men igen, det var jeg. Ja, ja. Fortællingerne om Elizabeth Bathory stopper naturligvis ikke her. Nej. Og fortællingen om den blodige grevinde, som hun også bliver kaldt, mm. spreder sig fra mund til mund i de følgende århundreder, og begynder at mudre billedet af hende mere og mere. Eksempelvis så bliver den her del med vampyrismen, den bliver mere og mere udtalt. Okay. Og de her, øh, det her blod, hun angiveligt drikker, det bliver også langsomt til, at det er blodbade. Okay, altså så, ja. så hun tager blodbade, Øh, for simpelthen at holde sig ung og spændstig. Mm. Og, og i takt med, at generationerne går, så bliver den her historie mere og mere øh, skubbet frem. Ja. ja. præcis. Men hvad er så fakta, og hvad er fiktion, Peter? Ja, det ved jeg ikke. Men jeg ved, at der er en boss i Diablo 2, der minder meget om. Ja. Sandheden er nok, desværre. Eller heldigvis. Heldigvis, faktisk. Okay. At rigtig meget af det, jeg lige har fortalt, det er enten massivt overdrevet, eller direkte løgn. Um, men det er ikke desto mindre den her historie, som er blevet brugt, mm. og de her elementer der er blevet brugt til at fortælle den store historie om, hvem Elizabeth Bathory var, også i moderne tid. Hvor hvis du laver en hurtig søgning af, hvem hun var, så det er det det her, du bliver præsenteret for. Ja, okay. Så det er ligesom den almindelige accepterede? Det er i hvert fald så... en bredt accepteret historie, hvor der så er nogle små mænd og hister her. Det er også noget af det, vi engang løber ind i her i podcasten, og som vi også, hvor vi nogle gange skal holde tunge lige i munden, det er det der med... Jamen, nogle gange så er der faktisk historikere og folk, der er klogere end også på det her felt, der også går ind og siger, ja, ja, det var sådan, det var. Hvor det er sådan noget, jamen... Hvad har du af ja, reelt fakta? Det kan ikke lade sig gøre. Altså, det sådan, ja. Præcis. Det her, det er også den historie, der ligesom har ført over i populærkulturen, hvor hendes historie har været med til at inspirere mm. ret mange fiktionsværker, både i bøger, film og serier. Blandt andet, så skulle uh, Elisabeths historie have været en af dem, som Bram Stoker, han trak på, da han lavede sin fortælling om Vlad Dracul. Yeah. Øhm, også fordi jeg kan godt forstå det, for den lugter super meget af Transylvanien og mm, mm. alt det og hele den her historie om, om, om blodig grusomhed. Altså, den har alle yeah, nysgerrighed til det. Men når det kommer til faktuelt at gå ind og rent faktisk bevise, at hun har slået de her mange, mange, mange mm. mennesker ihjel, så bliver det rigtig svært. Okay. Og det er ikke fordi, at, at vi nu skal tage hele historien forfra, at jeg lige begynder at skille det hele ad men der er bare rigtig mange elementer af den her historie, jeg har fortalt, hvor de historiske kilder ikke rækker på nogen måde til at give rygdækning for det, jeg lige har fortalt. Ja. Okay. Altså hvorfor for, for at sige, det er sandheden. De centrale datoer omkring hendes liv, fødsel, opvækst, mm. giftermål og sådan noget, er rigtige nok. Ja. Altså Ferenc, han dør i 1604. Ja, ja. og alle det er, de her det er ting. jo typisk også officielle dokumenter, man Præcis. Kan og, og beskrivelsen af hendes liv i den her sociale elite i Ungarn passer også rigtig godt med det. Øh, og, og også, at det er kilderne, de ligesom beretter om hendes sygdomme og den her eksponering for den her grusomhed som barn, og at hun måske allerede dengang udviser sadistiske træk, det er super spekulativt til gengæld. Okay. Altså, der er ikke noget, der som umiddelbart beskriver, at hun skulle gøre det. Blandt andet så var den her historie med, at hun skulle være vidne til den her mand, kvinde, der bliver syet sammen med mm. en hest. Den er blevet anfægtet flere gange, alene af den årsag, at en hest på det her tidspunkt, og det er meget besjældst det her, men var mere værdifuld end en gemen bonde. Okay, så du ville ikke ødelægge den ved så, at sætte en bunde så, Ja, præcis. Så historikere, de siger, men det vil ikke, man vil aldrig straffe det en, en, ligegyldig bunde. Det er ikke ekstra udstyr, de det der er en ja. Præcis. Og det er jo sindssygt brutalt. Men, ja. men, det var ikke desto mindre, det er i hvert fald en af de forklaringer, som, brug, som nogle historikere bruger til, at det de giver jo det her. mening, ikke? Præcis. Og så er der hele den her tortur- og morddel, hvor historikerne er ret usikre, og sådan set er der også en ret stor uenighed om, ja. hvad der sker her. For der er jo nogen, som igennem tiden har holdt fast i, at det er sandt, men rigtig mange af de kilder, som bliver brugt til at beskrive det, det er enten kilder, som er nedfældet måske altså 50, 100 eller 150 år efter hun, ja, hun ja. levede. Øhm, og det er jo rigeligt med tid til, at historien får flere lag. For du kan se, at den, den, altså snibbold, den begynder allerede at løbe i den fortælling, jeg har lavet. Ja, man kan sige, at det, det er jo også noget, der hurtigt bliver til en lokal legende, ikke? og så skal man lige gøre den lidt federe næste gang, man fortæller. Det er jo hyggeligt om, for, ikke, for at skræmme livet af børnene, ikke? Ja. Der er også nogle kilder, som er mere, øh, nu siger jeg i godstegn, officielle, nemlig dokumenterne fra den her famøse retssag, ja. hvor det jo kommer frem, at det er, det er sådan, det er sket. Og det er der jo også nogen, der bruger som et eksempel på, at sige, det, det her, det var sådan, det skete. Og det er jo her, det bliver rigtig interessant. For hvis den står til trone, så har hun jo rigtig nok myrdet en masse mennesker ondt mm. blod, og måske endda også badet i det, ikke? Så vi ved i hvert fald, hun har været i retten for det, og er ja. for det, ikke? Men der er kommet en ret interessant teori frem, for ikke så mange år siden, og den er blandt andet båret frem af en polsk professor, som hedder øh, Alexandra Batusevich. Okay. Nemlig, at den her retssag reelt set var et forsøg på et karaktermor på Elisabeth. Ene og alene for at fjerne hende fra den her magtposition, og for at svække Bathory-klanen, mm. som stod ret stærkt i Ungarn og i de omkringliggende områder. Ja. For man kan sige, at selvom ottomanerne de er de oplagte fjender på slagmarken, for de kommer ned sydfra, de er meget anderledes end os, så er der stadig de her konstante konflikter imellem de fyrstendømmer og den konge, der sad i Royal ja, ja, hungary på den tidspunkt. der er jo Game of Thrones, der kører Præcis. Øh, dernede. Ja. Og som jeg nævnte i starten, så er en af de centrale spillere, det er det her Habsburgske monarki, som fra starten af historien, som ligesom går op igennem slutningen af 1500-tallet, men mm. også i starten af 1600-tallet, kontinuerligt forsøger at sig ind mere og mere ja. i Ungarn og i Transylvanien. Så de prøver ligesom at fætte sig ind og, og... Ja, og selvom de jo reelt set har magten, formelt ja. set, så, så er der jo stadigvæk små øh, lommer af modstand, og folk, der ikke nødvendigvis støtter op om deres... Altså, det er klart. De er, ikke, de er ikke på deres sag. Altså, hjælper det at sige, at øh, hende magtfulde de godt kan lide hun. Øh. Præcis, og der er også noget, der også bliver spekuleret i det her med, at der er nogle religionsforskelle, fordi øh, jeg mener faktisk, og nu igen, nu bliver det spekulativt igen, jeg mener faktisk, at, at øh, hun bliver flasket op i altså i en øh, protestantisk retning. Måske endda mm. som husit, det snakker vi om i definitionsafsnittet. Ja. Øhm, mens at rigtig mange andre, de var luraner, okay, Eller ja. måske endda katolikere. Så, så det er ikke utænkeligt, at der også har været et religiøst element. Det lykkes i første omgang, for dem i slutningen af 1500-tallet, at smyge sig mere og mere ind. Mm. Men i midten af, af 1600-0'erne, Ja, altså mens at, at Elisabeths øh, uh -huh. er, they rampage they det pågår, ja. der er de nødt til at opgive en del af de her territorier igen, og se at det bliver overtaget, blandt andet af den her Bathory-familie. En familie, som i forvejen, havde lånt massive summer til Habsburgerne, så de overhovedet kunne holde deres forretning kørende. Mm. Altså at vi snakker massivt lån, af både mænd og guld. Ja, Så Habsburgerne har haft en ret stor grad af incitamenter, i hvert fald ifølge følge den her teori, til at få fjernet Elisabeth. Ja, det er klart. Især efter hun, øh, hvad man arver sin mands formue, da han dør, og, og hans, hans landområder. Simpelthen fordi, at, at ham kunne de godt påvirke, og han var jo travlt med ja, ja, ja. Nu er hun ligesom... Nu er hun en og alene, ikke? Ja, nu er der en, en front mindre. Og hun begynder vist nok også... Der er også nogen, der spekulerer, hun begynder nu, hun at flytte med nogle andre. Hun er ikke engang med en med manager, hun er bare manager. Nogen er bare går. manager, præcis. Ja. Øhm, og med den her arv, der følger nemlig også retten til at inddrage den her gæld, som den siddende kejser, ja. også den tyskromerske kejser, har fået opbygget. Så hvis man miskrediterede hende fuldstændig mm. ved at, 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 at få hende dømt for noget brutalt, ja. så kunne man jo dømme hende ud for indflydelse. Og det vil jo så give Habsburgerne en meget stærkere position i området. Yes, det er lidt et Lars move på en Det er lidt et Lars move præcis. Og der er også nogen, der spekulerer i det her med, at, at hvis hun bliver dømt for noget, så har man også lov til at konfiskere en del af hendes formue, hvilket jo så vil gøre, at man så bliver er ja, ja. så med, ikke? Det er klart. Præcis. Den her teori bakkes også op af de her mange... Nu siger jeg, beviser igen, man brugt i den her suspekt korte retssag. Dels så bliver Elisabeths tjenestefolk tilstående, så de bliver fremskaffet under tortur. Og dels så er mange af de her nedskrevne beretninger, som ham her, George Turto, har samlet. Det er jo ikke noget, der beskrevet, hvad folk har set. Nej, det er mere, hvad de har hørt eller har troet, yeah. foregik op på slottet. Ifølge nogle kilder, så bliver Elisabeth faktisk heller ikke taget på færre den her decemberdag i 1610. Faktisk så bliver hun øh, anholdt, mens hun sidder og spiser. Okay. Og de her lige og den her øh, dødeligt sårede kvinde, bliver først fundet i flere, altså flere timer efter okay. anholdelsen. Og det er jo kun George Turto og hans mænd, der hører den her mm. øh, tilståelse. Ja, ja. Og så begynder det bare at lugte igen og igen og igen. Men så der kommer spørgsmålet yeah. jo så. Har hun ikke slået nogen ihjel? Hvad med alle ligne. Mm. Der findes muligvis en forklaring. Nemlig at det her med de sygdomsepidemier, ja. den faktisk var god nok, fordi op igennem den her periode, der er der en lang række sygdomme, som ligesom skylder igennem det her område frem og tilbage, og det er ikke unormalt, at folk de krasser af de her sygdomme. Nej, Simpelthen fordi, at jamen, altså, du har ikke, folk er ikke super velernæret nødvendigvis. Øh, en hård vinter kombineret med en koleraepidemi, jamen det kunne snilt tage, tage, folk af dage. Og man ved, at der har været de her epidemier. Mm. Og også af den grund har det ikke givet mening for Elisabeth at myrde alle sine egne ansatte. Fordi det var svært at finde arbejdskraft. Det var ikke nemt at bare sige, du skal her og bare arbejde for mig. <laughs> nej. Ja. Fordi så havde du ikke nogen i marken. Du havde ikke nogen til at sørge for, at, at det, du skulle leve af, var der. Nej, ah, nej. Så hvorfor slå gode folk ihjel, bare fordi du er syg? Altså, eller fordi du har lyst til det? Ja, ja. Altså, det giver det, ikke logisk det, det, mening. Det giver ikke logisk mening, nej. Ja, man kan så se, at hvis du er syg, så er det måske ikke logikken, der, der presser. Men det giver, jamen, det giver mening, ikke? Det er i hvert fald... Det er mere usandsynligt, at hun er sadist, der bare dræber på, på fuldstændig... Øh, ja, fordi ulikoren. man skal servere aftensmad i aften, så ikke? Præcis. Ja, ja og, og igen, du på et tidspunkt ville også sprede sådan, at der ikke er nye folk, der kommer til. Ja, det er der løbende. Altså, der kommer ja. nye folk til. Ja, jeg vil også sige, at de der med gadekurser, der, det lyder mærkeligt, at folk vil blive ved med at melde sig til på en eller anden måde, ikke? Ja. Altså. Øhm, og så er der faktisk også nogen, der agiterer for, at Elisabeth ikke var sadist. Måske faktisk tværtimod. Okay. For nu fortæller jeg, at Elisabeth, hun jo blandt andet interesserede sig for flora og selv blandt andet mm. gifte. Men der er noget, der tyder på, at det måske ikke var tilfældet. I hvert fald ikke, at hun var mere interesseret end andre adelskvinder i samtiden var. Det var en ting, som folk ja, ja. England eller andet skulle man jo for helvede gå op i i 1600-tallet, ikke? Altså. Ja. Der er nogen, der så fremfører, blandt andet hen her, Alexander øh, Bartosiewicz, at Elisabeths interesse faktisk lå i en tidlig form for sygeplejegærning. Okay, ja. Og det kunne også være en del af forklaringen på de her sår og skader, de har lige op på slottet, de er eller har. Mm. Øhm, nemlig, at hende og Anna Davulia, de simpelthen har været altså, primitive healere, og dermed opererede folk for for eksempel byller eller andre Ja, at de simpelthen er kommet for at få ja. Og så fordi, at overlevelsesretten på de her ting, fordi de ikke har været dygtige øh, nok, mm. det er så resulteret i, at de kom til at, altså, de simpelthen er døde af deres, deres sygdom i stedet for. Og så har der været en naturlig ophobning af lige, fordi man er kommet for at få hjælp. Ja, selvfølgelig. Igen, det giver mening. Der er jo virkelig meget, der måde. mangler for, ja. at man kan sige noget definitivt. Og på den måde, så bliver det her den mærkeligste slutning, vi har haft på en historie, synes jeg. I og med, at det er den mest <laughs> åbne, vi helt til at have haft. Ikke? Nemlig, at vi reelt set ikke ved, hvor den ender. Udover, at der er to umiddelbare muligheder. Nemlig, at Elizabeth Bathory var en sadistisk seriemorder med over 600 liv på samvittigheden. Eller at hun var en kvinde, som forsøgte at gøre det rigtige og endte med at blive offer for et politisk komplot, der havde til formål at Miskreditere hende og fjerne hendes magt og indflydelse. Så det er ligesom de to præ præsenterede teorier og, og potentielle veje at gå. Ja, og det. Og hvad tænker du selv? Altså jeg ved godt, du skal ikke svare noget definitivt, mens du føler dig oppe. Altså jeg med. synes jo. Øh... På en eller anden måde, og det lyder sygt, men jeg vil jo egentlig måske, he <laughs> for historiens skyld, vil jeg jo helst have, det over det første. Ikke? Ja, ikke. Øhm, fordi det Fordi der er noget true crime over det. Der er den samme fascination, som der er, som jeg har også lige set den der Dormer, for eksempel. Ikke? Ja. Som jeg synes er enormt fascinerende. Øhm, og og, og, og den har, der er noget af, af, af det i det. Så man håber jo, uh, hvor markabert det er, så håber man lidt, det er sandt. Men jeg er sikker på, at det, det nok er nærmere... Noget af det andet. Også fordi, hvis man sådan kigger tilbage på nogle af de her komplotter, der har været til at fjerne folk fra... Ja, især kom. på det her... Altså, det, det var ikke unormalt, at Nej. man virkelig brugte... Altså, det. Vi har også dækket, hvad hedder det... Øh, øh, fortællingen om, at man ville miskreditere en afdød pave, og så hedder jo, man har øh, livet i retten, ikke? Præcis. Altså sådan det der med den der, det der... Nogle af de der ting, man gjorde for at miskreditere folk, var jo fuldstændig sindssygt. Jo, men også, at du, når, når vi snakkede... ind i en af de første episoder, vi lavede <coughs> om, om Tour de øh, Force. Ja. Øh, I som jo blandt andet kommer ud af den her Dreyfus-skandal, hvor der er en, ja. en, en, en militærmand i Frankrig, der bliver dømt for at dele militærhemmeligheder med tyskerne. Men det handlede måske egentlig mere om, at han var jøde, end det handlede om, øh, hvad ja, ja. han egentlig havde gjort. Altså, det, det, det politiske komplot er jo, ikke, er jo ikke nyheder. Nej. Og vi ved, at det findes. Altså, det er også i moderne tid. Og derfor så er man nødt til ligesom at opfinde beviser også. Der, der, du ved, du er nødt til at fjerne al sympati for hende, og derfor er du nødt til at gøre hende så... Du er nødt til at dehumanisere hende på samme måde, som du mener, at hun dehumaniserer andre. Ja, og du er nødt til at gøre hende til som, altså, så meget en skurk, at der ikke er nogen, der kan sige, okay, jeg synes faktisk, hun er meget fed. Ja, ja præcis. Altså, ja, præcis. Øhm, og der, der er det med at have været sadistisk massemorder, der tilbød satan jo et godt eksempel. Det er et godt bud. Ja, det er det så ikke nu om dagen. Der er der så nogen, der synes, de er ret fede. Ikke? Ja, præcis. Men, øhm, men, sådan er det. Præcis. Så får hun med en Netflix-serie, og så... Så det er også fedt. Ja, men det gør det svært, når vi skal placere den på barometeret her. Ja, øh, om fire sætninger, fordi at det bliver øh, det bliver sgu svært om vi skal placere den ene eller den anden variant øhm, det vi i hvert fald ved det er at, at Elizabeth hun selv benægter fuldstændig hvad hun var blevet anklaget og dømt for ja. og faktisk som sagt forsøger at, at komme for endnu en domstol af flere omgange inden hun dør øhm, men man kan så også sige altså hvis, ja det skal hun sige <laughs> ja, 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 ja. igen. Det er ikke fast, sige, hvis, hvis, hun er vant til at get away with it på grund af penge, så tror jeg også, at man vil forlange at få den, øh, få den op igen. Så det er også sådan, ja, det siger ikke så meget om hendes uskyld. Øh, nej, nej, overhovedet. Øh, hvorvidt det, hun har gjort det eller ej. Nej. Men, øhm, Men jeg men, tænker, vi skal have den placeret på vandet Ja. Yeah. Og vi har jo vores fem kriterier. Vi har vildskab, factor, uniqueness, indflydelse og ekstra. Yes. Og for... Øh, um, altså, ja, du har jo fået historien. Ja. Yeah. Du har fået The Hollywood Version, så det er jo det, du er nødt til at bedømme ud fra. Ja, for man kan sige, at det her det er jo også den historie, der blev præsenteret i samtiden. Mm, det var det. Så historien, hvor vild er den? Ikke, hvor sand er den, hvor vild er den? Historien er jo ret vild. Altså, ja. jeg vil godt give den... Jeg vil godt give den 8. Ja. Øh, og det, jeg trækker lidt ned på, for lige at give rum til noget tvivl. Det gør jeg også. Øh, så er jeg også på noget. Selvom den selvom jeg ved det det er ikke det er ikke sandheden øh, vi hænger os i så øh, så synes jeg stadigvæk at det at vi skal ikke bare give os det, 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 over det, det, helt det det skal spille ind i bedømmelsen stadigvæk fordi man kan sige at vi sidder så sidder man potentielt til at bedømmer en forbrydelse nogen har fundet på. Ja. Øhm, og det, øhm, det, det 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 synes jeg i hvert fald lige er, er, er vigtigt men, at have, have. Men man den. er jo også nødt til at give det element med at hvis nu den her teori den altså som ja. jeg også på en eller anden måde giver mening, ikke? Altså, at, at det skulle være et karaktermord, fordi mm. man gerne vil undgå at betale sin gæld. Ikke? Det er jo også mega fascinerende, og også yeah. ret vildt. Så jeg tror, otte er the number to do. Ja, det er det. To det, det synes jeg også. Øh, så er der lol-faktor. Altså, uanset hvor meget vi har grint af det, ikke? så er det jo faktisk det er jo ikke en, en, komisk historie på nogen måde. Men, Nej. det, men det er jo blevet sådan lidt en... Den har jo noget af det, af det samme, sådan, som nogle gyser har på en eller anden måde, hvor den når et punkt, hvor det det bliver så brutal, at det bliver komisk. Ja. Fordi at det bliver nærmest sådan -agtigt. Ja. agtigt øh, Men det er stadig rigtige mennesker, så jeg giver den et. Ja. Altså det, og det, det er sådan lidt det samme som med H.H. Holmes, morhotellet mm. afsnit 15. Jeg kan ikke. Vi kan godt lave jokes. Ja. Og, der, og der er nødt til og det bliver super krukket at sige det her. Men hvis der er nogen af jer, der har ud løbet den sidste halvanden time, så er det fordi, vi har sagt noget, der var grineren. Det er ikke, fordi der var noget historie nok grineren. Ja, ja, det er jo det. Så, så, og der kan jeg bare ikke sige, at historien er ikke særlig morsom. Det Nej. kan godt være, at vi er, men historien er ikke. <laughs> ja. Altså, det er sådan lidt hårdt, øhm. ikke? Men, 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 men jeg synes bare ikke, at man skal give den her... Lige Nej. på den her... Vil jeg ikke give den the benefit of the doubt? Så jeg, jeg trækker den altså ned. Ja. Hvor kontroversielt jeg, det må være. Jeg tror, jeg synes, der er en, øh, noget komisk i, hvor... Men det hvis man tager brillerne på med, at der er nogen, der har opfundet det, ikke? Ja, ja, ja. At, at, det hele er post at man har, på den måde har opfundet så, altså, man har virkelig bare siddet, du ved, haft et brainstorm-møde og været sådan, okay, hvad skal vi anklage for? Hvad med, hun er morder? Ej, hvad med, hun er masse-morder? hvad med, hun har en turk? Ej, hvad med, at hun bader i blod? Ej, hvad med, ja, ja, ja. hvad med, hun spiser mennesker? Hvad er, hvor det er det sådan? Og, og, Ej, stop, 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 Claus, det er for voldsomt. Ja. No. Nej, hele nej. den der overdrivelse, ja. øh, vil jeg, ja. at, jeg, godt, give det for, jeg vil godt give den to. Ej, men jeg vil også gerne give den to, men det handler mest om, at, at det der med, at hun at altså hele den her debat, der kører i starten mellem, altså med at hun får lidt slot i mm. I og sådan noget, det skal faktisk også sige, at der er også nogen, der begynder at anfægte det der med, hvor indavlet de rent faktisk var, fordi jo, de er i samme familieslægt, men der er et lille århundrede måske endda halvandet imellem, at de har krydset sidst. Ja, ah, ja, det siger vi også ude af avlen, Men Præcis, det, for det, for det, for men vi ved jo godt, det. hvis du tager en, du ved, den der ancestry test, ja. så, så er det mere en form for ancestry test. <laughs> ja. ja. Der er kun en i byen, der behøver at tage den, lad os sige vi burde have sådan en app ligesom de har oppe på Island, <laughs> ja, den de kan scanne hinandens ansigt. Nå. Okay, fedt. Sygt nok. Altså det er af penge. Ja, det er det. Nå, men så har vi jo så har vi lol på plads. Så har vi jo uniqueness. Ja. Jamen det er jo en unik historie, det må man jo give. Altså, øhm. Hun er virkelig jo fremført som en af de absolut største. Ja. Jeg vil så, så jeg vil godt give hende ord. otte. Ja, jeg giver hende en syv. For jeg synes hun er jeg synes hun er opad uanset hvad for en teori den teorien, der er rigtig, så har hun været en en kæmpe magtfaktor. Mm. Og hun og hun bliver dømt for det her. Ja. Det er også der, altså hele altså, og den her konspiration, hvis det er det, er jo også unik i sig selv, ikke? Helt vildt. Øhm, så, så, og samtidig så er der noget sådan med, at okay, jeg kan heller ikke bare give den 10, og så, når der er hele det her tvivl, så, så, 8 igen, det bliver sådan en mærkelig form for kompromis. på ja, en måde. Og så har vi jo indflydelse. Ja, yeah. hun har jo en. Nu ved jeg, det er ikke noget, du har nævnt særlig meget hvor meget sådan, men hun har jo haft enorm magt, så hun også har haft en eller anden form for indflydelse på, ja, på hun hun øh, I hvert fald dengang. Jeg ved ikke, om det er noget, der kan mærkes den dag i dag. Det er det jo nok ikke. Øhm, måske i populærkulturen. Ja, det er primært der, fordi... Øhm, altså, hun var en, en kæmpe spiller øh, på det lokale, men, men, fordi, at man kan sige... Det virker lidt som om, at hun også har trukket sig lidt til, altså lavet lidt mere tilbagetrukket tilværelse, fordi der har været så meget andet, der har været så mange andre spillere på markedet, ja. Så hun har ligesom måske overgivet magten lidt til sin familie. Ja. ja. Så jeg vil godt give hende 4. fire. Okay. okay. Jeg, Ej, jeg vil gerne give hende, jeg giver hende 6, men det er fordi, jeg synes, at hun, eller jeg tror, at hun, altså, hendes indflydelse i populærkulturen mm. er noget større, altså fordi, ja, du ved, men en, det er faktisk primært øh, Diablo -spil, ind, øh, indflydelse på populærkulturen næste Stoker og så videre. Ja. Så det er en 6 og en 4. det er en tier for os, og så har vi jo nu så tilbage Extra spice. Ja. Og der giver jeg... Øh, jeg vil godt give hende lidt spice. Og det er fordi, nu har jeg trukket lidt ned på grund af tvivl spørgsmål og sådan ja. noget. Men jeg synes alligevel, at den her fortælling, den vanvittige version af det, ja. den skal have lidt credit. Øh, så jeg vil godt give... Jeg vil godt give syv. Jeg vil gerne give hende en 8. Jeg synes, det er en fuldstændig absurd, skør, vild, crazy historie. Mm. Og alle de der små... Selv de historiske relativt, Altså de, de historiske... Øh, Historiske facts mm. gør bare historien vild. Så det er, det er 15 stykker for os. Så lander vi på 60. Ja, yeah, det synes jeg er fint. Ikke for højt. Hun kommer aldrig til at blive en højt springer. Det vidste vi jo godt, fordi der er nogle centrale steder, hvor den, hvor den kniber. Yeah. Men øh, ikke desto mindre, så synes jeg, det var vildt interessant. Og absurd uhyggeligt også. Meget. Hvilket jo har ramt... Øh, jeg håber, vi har ramt en lille smule Halloween-stemning, og folk ikke synes, at det er alt for brutalt. Hi, hi, hi. Ja. <laughs> vi kan jo håbe. Vi kan jo <laughs> håbe. Ej, men jeg synes også bare, det, det, der med... Jeg bliver altså sådan en grund ukomfortabel ved at skulle fortælle sådan en historie, fordi jeg netop ved, at vi kan også godt komme til at gå ud af en tangent, hvor det bliver overdrevet for meget for nogen. Uh, så det, hvis der er nogen, der, der sidder og føler sig uh, lidt, at det var, det kom lidt for tæt på, så undskylder jeg. Uh, ja, vi, vi, vi laver jo jokes på bekostning af nogle ret brutale ting her. Jeg vil sige, det er mig, der giver uh, afsnittene af titlerne typisk, ja. <laughs> uh, så jeg giver den en titel, hvor det er ret tydeligt, at du går ind, hvad du går ind til. Perfekt. Og lige her til sidst vil jeg bare lige sige, hvis man selv gerne vil læse om, for det, det kunne jeg forestille mig, at man gerne vil, og det er mm. faktisk ret spændende, øhm, så vil jeg anbefale, at man, man læser Alexander Podosevichs øh, øh, sammendrag. Fordi det, hun gør, det er ret grinerende, det er, at hun starter med at gøre ligesom vi gjorde. Eller, ja. Jeg har jo sådan set stjålet lidt min struktur for hende, fordi hun starter nemlig med at give Hollywood-fortællingen, og så bagefter siger så hun, her er den historiske. Altså her er det, vi ved og mm, kan ja, bevise. Ja med henvisning til forskellige kilder. løftbostemaskiner på en eller anden ja, måde. Ja, og i hvert fald sådan, altså, hvor, hvor hun henviser til en del historiske kilder, hvor hun så netop også argumenterer for, at der også er nogle historikere, som har holdt fast i, i nogle, nogle fortællinger her, måske uden at have haft ret meget faktuelt at basere det på. Klart. Det er et værk fra øh, 2018, som hedder Elizabeth Bathory A True Story. Okay. Øh, I kan google det, men jeg tænker også, at vi lægger et link i beskrivelsen. Uh, der er mange nuancer og detaljer, jeg faktisk ikke har taget med i historien. også Simpelthen, uh, altså Det her med, hvordan torturkammerne og mm. at hun skulle drikke blod, det var sådan noget med, at de lukkede pigerne ned, og ham her fedt skulle han... Uh, så shankede han dem og sådan noget. Crazy shit. <laughs> uh, der er også noget med, at hun bliver opdraget til at blive sadist af hendes tante, som tager hende med til sådan nogle kæmpe lesbiske orger i vin uh, og sådan noget. Og hun faktisk også begynder at lave spil, sådan Skip the Warlock-style og sådan noget. Men, men det var igen det der med, at jeg vil gerne prøve at holde den der Hollywood-version på sådan en mm. bare med en realisme. Ja. Øh, for at skabe tvivlen, men for også at og måske også understrege, hvor svært vores arbejde nogle gange kan være. Ja. Fordi de fantastiske fortællinger svæver i et, et kæmpestort gråt øh, område. Det er jo det. Og, og det er det her, der gør, at sådan en historie her, kunne jeg forestille mig, hvor svært at lave, hvis man var uddannet historiker. Fordi man simpelthen ville tænke, at det her, der er for mange pitfalls. Mm. Men der er vi jo røverhistorier fra virkeligheden. Ja. Så det giver os jo heldigvis lidt headroom til bare at gå hele den hjem. Det er også det. Så, jeg håber, at I Så kunne... længe vi husker at sige angivligt. Eller... Præcis. Så jeg håber, at I elsker at nød vores tapdancing i ja. en time ja, ja, ja. og 40 øh, om en, en sadistisk masmor for 1500-tallet. Yes, vi har stået i blod til knæene. Det må Men, man sige, øh, vi har danset vores fødder af. Det var øh, det var alt for det var det. den her omgang af vanvittig verdenshistorie. Uh, igen, tusind tak til gutterne over ved Rem efter den her historie, så lyder det bare totalt mærkeligt, som om skal til at skære ben der nogen, ikke? <laughs> Men, um... ja, du skal til at, altså, at klippe et for tjek <laughs> uh, den ud, rigtig rigtig god uh, barbermaskine. XR 1770 ja. så, er det så er det også bragt uh, videre Præcis jeg har i hvert ikke i mit ansigt. Jeg kan, igen, jeg kan jo ikke stå inden for andres ansigter, men jeg har i hvert fald ikke reddet mig på den. Nej. Så so it's så good. Jeg vil sige, at jeg har meget kind at rive i, og den, jeg er ikke blevet reddet endnu. Jeg er blevet så reddet det, i kinderne, og ikke så meget i, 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 skægget. Ja. Ja, men, men øh, det, er ikke, det, er jo ikke maskinen skyld, jeg har tyk i fjes. Tjek den ud, den kan købes i Elgiganten i hvert fald. Tusind tak til Remington for at bakke op om vores øh, skægkonkurrence. Det er, er for jo den slags ting, der er med til at sikre, at vi kan blive ved med at levere hver uge gratis til jeres øregange yes. af mere eller mindre rigtige historier. Præcis. Hvis I har lyst til at hjælpe os lidt, så må I jo rigtig gerne gå ind og give anmeldelser i diverse podcast-ting. Øh, mm. I kan følge os ind på Facebook eller på Instagram. Vi hedder Vandvild Verdens Historie. Hvis I godt tænker at se os ude i virkeligheden, så har vi shows i begge ender af landet i starten af det nye år. Vi skal til Aalborg, yeah. og i musikens Hus, der er stadig øh, loads of billetters, because we are crazy. Øh, og så har vi selvfølgelig også på Nørrebro Teater. Ja. til februar, hvilket bliver sindssygt. Og prøv at høre, vi giver den all out. Det bliver sindssygt, så jeg håber virkelig, virkelig, virkelig at vi kan få lov til at optræde for en fuld sal. Ja. Så hvis du har venner, fjender, bedste mødre, som du tænker skal have en oplevelse, tyne, så tynde, øh, du gerne vil slå ihjel. Så tag så, så tag dem med eller, eller giv dem en dem en en aften, altså en ja. en off night, altså lige en hen, en ladies night, hvor de lige kan komme ud lige og vifte lidt med ørerne. Gør det. Det vil være meget genuint hvor man så helt. så bliver du altså jeg er ked af dem, så bliver du altså den bedste grev inde i byen. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Yeah. Så øhm, det er også snart julegavssæsonen for helvede, så hvis I kender nogen, der har lyttet til det, som godt kan lide det, køb nogle billetter for pokker. Det vil være fantastisk. Og ellers, så vi bare ved at i næste uge, ha' det goddamsbrødt. Mojen. Yes.